Hey mand, hvordan går det? Det er længe siden. Hey mand, hvordan går det? Det er længe siden. Hey mand, how's it going? It's been a long time. Det er længe siden. It's a long time. It's been a long time. And then Søren, he says, ja, det er det. Tja, det går fint. Hvad med dig? Ja, det er det. Tja, det går fint. Hvad med dig? And then what does Jens say? Well, let's just write JNS, it's easier. Jens siger, det går ikke så godt faktisk. Det går ikke så godt faktisk. Okay, why is that? So it's actually not going so well. And then Søren will say, nå, okay. Hvad er der sket? Hvad er der sket? What happened? He's gonna know that something happened since it's not going so well. Nå, okay. Hvad er der sket? And then Jens says, jamen, det der er sket, er at jeg lige er blevet fyret. Jamen, det der er sket, er at jeg lige er blevet fyret. What just happened is that I just got fired, right? So this jamen is like, well, you know, jamen. It's very common. If you live in Denmark, you hear this a lot. So yeah. Jamen, det der er sket, det er jeg er blevet fyret. Then Søren says, det lyder ikke så godt. Hvorfor blev du fyret? Det lyder ikke så godt. Hvorfor blev du fyret? That doesn't sound so good. Why did you get fired? Okay. Det vil jeg helst ikke tale om. Det vil jeg helst ikke tale om. I rather not talk about it. It's helst ikke is rather not, right? Like, you're not totally saying no, but you're like, I rather not, I prefer not. Det vil jeg helst ikke tale om, or snakke om, whichever. And then Søren says, er det en hemmelighed? Er det en hemmelighed? Is it a secret? Ja, det er en hemmelighed. And Jens, he might say, ja, det er det. Jeg fortæller det ikke til nogen. It's kind of weird behavior for friendship, I guess, but yeah. Ja, det er det. Jeg fortæller det ikke til nogen. Yes, it is. I'm not telling anyone, or I won't tell anyone. Okay, so let's move on a bit. And so it says, nå, men jeg har det i hvert fald godt. Jeg har det i hvert fald godt. So there's a lot of this nå. You probably know that nå can mean different things. Here is like, well, okay. So like next, nå. Nå, men jeg har det i hvert fald godt. Well, I'm doing good. Right? This men, in English you wouldn't say but that's what we do. Right? Nå, men jeg har det i hvert fald godt. I'm doing well. I hvert fald, it's like at least I am, or in any case, anyway, I'm good. And then, I wrote Jens there. Jens would say, okay, er der sket noget spændende på det seneste? Er der sket noget spændende på det seneste? That. Has anything exciting happened recently? Like, på det seneste. Det seneste. That's a mistake there. Er der sket noget spændende på det seneste? Nej. Er der sket noget spændende? Er det? Ja, okay. Ja, jeg er blevet forlovet. I feel like the other guy should already know this. Ja, jeg er blevet forlovet. What's that? Jeg er blevet forlovet. I've gotten engaged, or I got engaged. Jeg er blevet forlovet. Fantastisk. Wow. Some people might spell like this, wow, oh, wow, oh, wow. I spell like this. Wow. Er det rigtigt? Det er jo fantastisk. Tillykke med det.
Wow, er det rigtigt? Det er jo fantastisk. Tillykke med det. Wow, really? That's amazing. Congratulations. Er det rigtigt? How we say this all the time. Right? Er det rigtigt? Or say like in a more low-key way. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Different dialects. Tillykke med det. Congratulations with that. Right? Tillykke is congratulations or grats or whatever. Okay, then Søren says, tak skal du have, man. That's a real Sjælland, real Sjælland. Tak skal du have, man. Not everybody talks like that. Some people might say, tak skal du have, or tak skal du have. Tak skal du have. Different dialects. Tak skal du have, man. Thank you. Jeg er rigtig glad. Jeg er rigtig glad. I'm really happy. Jeg er rigtig glad. And then Jens says, hvor længe er det, at I har været sammen? Hvor længe er det, at I har været sammen? How long has it been that you... Yeah, that sounds kind of weird. How long have you been together? And how long is it that you've been together? Hvor længe er det, at I har været sammen? Fantastisk. Okay. Det er... So he's like thinking about it. Det er, jeg tror... Ja, jeg tror, vi har været sammen i 4 år nu. Ja, sounds about right. Jeg tror, vi har været sammen i 4 år nu. I think we've been together for 4 years now, right? Det er... So here's the thing. In real life, people speak kind of like this. Like in a textbook, it's going to be very concise. It might be like, vi har været sammen i 4 år. And that's fine, but in real life, people are gonna like mumble and think, and they're gonna start one sentence but not finish it. Like, det er, hvad er det nu, what is it? Jeg tror det er, vent lidt, wait a minute. Like, that's how people speak in reality, but of course, in educational materials, it's often not that way. So I'm trying to bring about some balance to the force, if you will. Okay, så 4 år, 4 years. Okay. Det er lang tid. Det er lang tid, må jeg sige. Elsker du hende? Nej, I guess this one is a bit unrealistic, but just for the grammar. Det er lang tid, må jeg sige. Elsker du hende? That is a long time, I must say. Do you love her? Elsker du hende? Do you love her? Det gør jeg. Jeg elsker hende. It's a little romantic. Elsker hende hele mit hjerte. Det gør jeg. Jeg elsker hende af hele mit hjerte. I love her with all my heart. Right? Af hele mit hjerte. That's nice. Okay, and then Jens says, whoops. Hvornår skal I giftes? Hvornår skal I giftes? When are you getting married? Could also ask like when the wedding is. I'm just using this. Hvornår skal I giftes? And then maybe Søren is like, I don't know. That would be a pretty annoying fiance if he didn't know, right? And Søren is like, vi skal giftes den, let's say, 7. juli. That's a good date. Vi skal giftes den 7. juli. We're getting married on July 7th. Then syvende, which is pronounced this way, syvende, if you say it fast, syvende. Vi skal giftes den 7. juli. Okay, put this back. You got it already. 7. juli. You could say, jeg glæder mig helt vildt. Jeg glæder mig helt vildt. What is that? Jeg glæder mig. Jeg glæder mig is, I'm looking forward to it. I'm excited. So it's like, I'm so excited, super crazy excited. Jeg glæder mig helt vildt. Vi skal giftes den 7. juli. Jeg glæder mig helt vildt. Det er fantastisk. Nice. Okay, and then what? What might Jens say? Jeg ville ønske, at jeg også havde en kæreste. It's kind of an annoying remark. Some people might say that. Jeg ville ønske, at jeg også havde en kæreste. I wish, I would wish, that I had a girlfriend or boyfriend
too, right? At jeg også havde en kæreste. As most of you probably already know, kæreste is gender neutral. Kæreste, it's always been that way. Jeg ville ønske, like, so this is what people say when they don't have something, but they wish they did. Like, jeg ville ønske, I wish. Okay, so he says that. Du har det, der er meget godt. Har du ikke? It's like trying to be positive. Du har det, der er meget godt. Har du ikke? You're doing pretty well. Like, you got it good. Du har det, der er meget godt. Har du ikke? Don't you? Or haven't you? However you want to translate it. Literal translation is, haven't you? Don't you have? Du har det, der er meget godt. Har du ikke? Jo, altså, jeg bor i en stor lejlighed med masser af plads. He's gonna have a hard time paying rent for that soon. Jo, altså, jeg bor i en stor lejlighed med masser af plads. Yeah, well, I live in a big apartment with a lot of space, a lot of room. Like, en stor lejlighed. En stor lejlighed. A big apartment. Masser af plads. A lot of space or room. Yeah, this... Jo is like yeah, but is used when the question that comes before or statement is one of negation. Har du ikke? So don't you have? Right? So when there's ikke or aldrig or something like that in the statement before, then you say jo. Jo altså, and altså is like a filler word. Yeah, well, jo altså. So, of course, not everybody speaks this exact way. You know, people are different. But this is how some people talk. And a lot of these expressions are very common. Okay. And then Søren says, Nå ja, det er rigtigt. Du bor i en stor lejlighed. Alene. It's kind of mean, that final remark. Nå ja, det er rigtigt. Du bor i en stor lejlighed. Du bor i en stor lejlighed. Alene. Oh yeah. That's right. You live in a big apartment. Alone. Then Jens says, I det mindste har jeg stadig mine katte. I det mindste har jeg stadig mine katte. At least, I still have my cats. Yeah, I mean, I guess that's nice and positive. I det mindste, at least, har jeg stadig mine katte. Dine katte er så søde. Det er lang tid siden, jeg sidst har set dem. Dine katte er så søde. Det er lang tid siden, jeg sidst har set dem. Your cats are so cute or sweet. It's so long time. It's been a long time since I last saw them. Or since I last have seen them. Right? Det er lang tid siden, jeg sidst har set dem. Ja, okay. Måske skulle du komme på besøg i næste uge. Måske skulle du komme på besøg i næste uge. Maybe you should come on a visit or come to visit next week. Right? Ja, måske skulle du komme på besøg i næste uge. Ja, det er en god idé. Hvis ikke jeg har alt for travlt, så kigger jeg forbi. Ja, det er en god idé. Hvis ikke jeg har alt for travlt, så kigger jeg forbi. Yeah, that's a good idea. If I'm not too busy, then I'll drop by or stop by. Så kigger jeg forbi. And then, you know, since this is a conversation, it doesn't have to stay on just one topic, so we'll move around a little bit. Then Jens might say, hvad er klokken? Because he's maybe drifting and he's like, oh, what time is it? Hvad er klokken lige nu? Hvad er klokken egentlig lige nu? Hvad er klokken egentlig lige nu? And so like, what is the actual time right now? Like, what time is it actually right now? Hvad er klokken egentlig lige nu? Klokken er... Two ways we can write this. Klokken er 14:30, but we don't say that. Halv tre, eh? That's how you pronounce it. That's how you say it usually. Klokken er halv tre, eh? 2:30, 14:30. Klokken er halv tre. Ved du hvad? Ved du hvad?
Jeg er faktisk lidt sulten. Ved du hvad? Jeg er faktisk lidt sulten. You know what? I'm actually a little bit hungry. Jamen, måske skulle vi... Ja, okay. Måske skulle vi gå på restaurant. Jamen, måske skulle... Missing an E here. Skulle vi gå på restaurant? Yeah, well, maybe we should go to a restaurant. Okay, why not? Ja, ja, lad os gøre det. Jeg gider ikke at lave mad i dag. Ja, lad os gøre det. Jeg gider ikke at lave mad i dag. Yeah, let's do that. I don't want to cook today. Nah, I've probably talked about it before, but I'll do it again. This, jeg gider ikke, is basically saying, I don't wanna, like, I don't feel like it. Some people might say, can't be bothered, can't be bothered, right? So, jeg gider ikke, like, I don't wanna, yada, right? Like that. Jeg gider ikke lave mad i dag, just don't wanna cook. Jeg er så heldig, at min kæreste, og now it's forlovet, altid laver mad til mig. Jeg er så heldig, at min forlovede altid laver mad til mig. Sweet. I am so lucky that my fiance always cooks for me. Mm-hmm. It's pretty nice. Jeg er så heldig, at min forlovede altid laver mad til mig. Okay. Hvad er din livret? Hvad er din livret? Jeg kan ikke... Nej, let's do it like this. Du sagde du engang, hvad... And then he gets interrupted, because, like I said, in real life, it's more messy. It's not like a perfect sentence, like du-du-du-du-du-du-du-du with conclusion. It's more like, hvad er din livret? Du sagde engang, hvad... What's your favorite food? You once said what... And then he gets cut off. Puh. Then Søren says... Min livret? Jamen, jeg elsker jo al mad. I love all food. Jeg elsker jo al mad. Ja, det kan jeg godt se. Ja, det kan jeg godt se. Yeah, I can see that. Hov, min telefon ringer. Kan jeg vide, hvem det kan være? Hov. Min telefon ringer. Kan jeg vide, hvem det kan være? Oh, my phone is ringing. I wonder who that could be. Kan jeg vide is literally, I would like to know, or I want to know. Kan jeg vide, hvem det kan være? It's not really a question, it's more like thinking out loud, speculating. Så. Måske er det din far. Måske er det din far. Maybe it's your dad or father. Måske er det din far. Nej, han plejer ikke at ringe på den her tid. No, he usually doesn't call at this time, this hour, but literally time, time of day. Han plejer ikke at ringe på den her tid. Plejer ikke, or just plejer is very good, because it's basically what you normally do, make what you usually do. So I can say, jeg plejer ikke at spise den slags. I usually don't eat that kind of thing. Eller hun plejer at være meget god til det. She's usually pretty good at it. Nej? So that's nice. Han plejer ikke at ringe på den der tid. Lad os se, en picture of your own. Tag nu bare telefonen. Ja, yeah, that's enough. Tag nu bare telefonen. Tag den nu bare. Just pick up the phone. Tag nu bare telefonen. Hej, det er Søren. Hvad så? So already there, you know, Vasa. Sorry, Vasa is like, what's up? Right? So it's informed from the get-go. He's expecting it to be someone that he knows. Det er Søren. Vasa, what's up? ¿Qué tal? Okay. He doesn't say anything. Måske er det julemanden. Måske er det julemanden. Måske er det julemanden. Maybe it's Santa Claus. It's kind of nonsense, but you know what I like to do, or what I like to write about, so. Måske er det julemanden. Okay, and then Søren keeps talking.
Jeg har faktisk lidt travlt lige nu. Kan du ringe på et senere tidspunkt? This is very common. Jeg har faktisk lidt travlt lige nu. Kan du ringe på et senere tidspunkt? I'm actually a little busy right now. Can you call at a later time? Right? So tidspunkt is basically like point in time, ikke? Or time. Kan du ringe på et senere tidspunkt? Right? Okay. Nå, hvem var det? Nå, hvem var det? Well, who was it? Hvem var det? And then Søren might say, ah, det var bare en kollega. Han sagde, at... Nej, det er lige meget. He's like, he doesn't want to explain. Det var bare en kollega. Han sagde, at... Nej, det er lige meget. He said that, nej, it doesn't matter. Right? Så lige meget means it doesn't matter or not important, irrelevant. Det var bare en kollega. Han sagde, ah, det er lige meget. Right? That's how it is. Okay. Så du ville gerne vide, hvorfor jeg blev fyret. Right? Så du ville gerne vide, hvorfor jeg blev fyret. Right? He says that. Okay, cool. So you wanted to know why I got fired, right? Right? Why I got fired. Okay. And then someone might say, yeah. Altså, hvis du har lyst til at fortælle mig det. Ja, altså, hvis du har lyst til at fortælle mig det. Yeah, I mean, if you feel like telling me. Okay. And then Jens, he says, okay. Jeg dummede mig. Det gjorde jeg virkelig. Okay, jeg dummede mig. Det gjorde jeg virkelig. Okay, I messed up, screwed up. I really did. Jeg dummede mig. So at dumme sig is to mess up, like to make a mistake. At dumme sig, og jeg dummede mig. Det gjorde jeg virkelig. Det gjorde jeg virkelig. I really did. Okay, cool. I say, okay. Og hvad så? Hvad så can both mean what's up, but it can also be like so what or then what. So it depends on the context. Uh-huh. Hvad så? And then what? Okay, hvad så? Jeg tog, let's see how many days. Jeg tog 2 ugers ferie. So dumb. Uden at fortælle det til min chef. So dumb. Jeg tog 2 ugers ferie uden at fortælle det til min chef. I took 2 weeks vacation holiday without telling my boss. He's like baffled. He's like, hvad? Hvorfor i alverden gjorde du det? Hvad? Hvorfor i alverden gjorde du det? What? Why in the world did you do that? And so i alverden is like why in the world or why on earth. And so why on earth did you do that or would you do that? Hvorfor i alverden gjorde du det? Hvad? Okay. And then Jens might say, jamen, jeg var bare doven. Maybe not realistic. Like the flow of the conversation, but it is a common sentence. Jamen, jeg var bare doven. Jeg trængte lidt ferie. Så. Jamen, jeg var bare doven. Trængte til lidt ferie. Så. Well, I was just lazy. I needed a bit of vacation, so. Og så blev du fyret. Ja, det er jo ikke lige frem en overraskelse. Ja, det er jo ikke lige frem en overraskelse. Og så blev du fyret. Ja, det er jo ikke lige frem en overraskelse. And then you got fired. Yeah, it's not exactly a surprise. Ikke lige frem, it's like not exactly. Lige frem also means straightforward. So you have to think about the context, eh? But here you have the word overraskelse, surprise. So you can kind of guess it, what it's supposed to mean. Og så blev du fyret, and then you got fired.
Okay. And then Jan says, ja, så nu går jeg bare og hygger mig derhjemme. Ja, så nu går jeg bare og hygger mig derhjemme. Yeah, so now I'm just like kind of chilling at home. Går jeg bare is, you know, it's like I'm doing it, like at the moment. Like this is how I spend my days. Så nu går jeg bare, and ja, nu går jeg bare og hygger mig derhjemme. Like I'm just chilling, enjoying, cozying up. Hvad med dine regninger? Kan du betale dem? Kan du betale dem? Hvad med dine regninger? Kan du betale dem? What about your bills? Can you pay them? Hvad med dine regninger? Kan du betale dem? Okay, and then Jens might say, ja, jeg har en okay stor opsparing, så det går nok. Ja, jeg har en okay stor opsparing, så det går nok. Yeah, I have a fairly big, like okay big, savings account. So we say opsparing is singular, where I guess in English you would say it's plural, like savings. But anyway, savings account. Så det går nok. So it'll be fine. Så det går nok. Okay, let's wrap it up soon. And then Søren, he says, okay, jeg stoler på dig. We can get a better response than that. Okay, hvis du siger det. Okay, hvis du siger det, så tror jeg på dig. Okay, hvis du siger det, så tror jeg på dig. Okay, if you say that, then I believe you. Like, I believe in you. So he's like, all right, I'm not gonna judge you. I'm sure you're right. Okay, that was nice. So this was kind of cool. It was basically the first time I wrote a conversation in real time. But I think that I want to go through it once more and just like read it at a fairly natural pace, as natural as I can do, because, you know, when there's this microphone, it's kind of teacher mode. But yeah, let's just go through it and we'll see. Okay, so Jens, I'm not going to say their names. You can just read along. Hey man, hvordan går det? Det er længe siden. Ja, det er det. Tja, det går fint. Hvad med dig? Det går ikke så godt faktisk. Nå, okay. Hvad er der sket? Jamen, det der er sket, det er, at jeg er lige blevet fyret. Det lyder ikke så godt. Hvorfor blev du fyret? Det vil jeg helst ikke tale om. Er det en hemmelighed? Ja, det er det. Jeg fortæller det ikke til nogen. Nå, men jeg har det i hvert fald godt. Okay, er der sket noget spændende på det seneste? Ja, jeg er blevet forlovet. Wow, er det rigtigt? Det er jo fantastisk. Tillykke med det. Tak skal du have, mand. Jeg er rigtig glad. Hvor længe er det, I har været sammen? Jeg tror, vi har været sammen i 4 år nu. Det er lang tid, må jeg sige. Elsker du hende? Det gør jeg. Jeg elsker hende af hele mit hjerte. Hvornår skal I giftes? Vi skal giftes den 7. juli. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg ville ønske, at jeg også havde en kæreste. Du har det da meget godt. Har du ikke? Jo, altså, jeg bor i en stor lejlighed med masser af plads. Nå ja, det er rigtigt. Du bor i en stor lejlighed. Alene. I det mindste har jeg stadig mine katte. Dine katte er så søde. Det er lang tid siden, jeg sidst har set dem. Måske skulle du komme på besøg næste uge. Ja, det er en god idé. Hvis ikke jeg har for travlt, så kigger jeg forbi. Hvad er klokken egentlig lige nu? Klokken er 2:30. Ved du hvad? Jeg er faktisk lidt sulten. Jamen, måske skulle vi gå på restaurant? Ja, jeg skal gøre det. Jeg gider ikke lave mad i dag. Jeg er så heldig, at min forlovede altid laver mad til mig. Og hvad er din livret? Du sagde engang, hvad min livret? Jamen, jeg elsker jo al mad. Ja, det kan jeg godt se. Hov, min telefon ringer. Kan jeg vide, om det kan være? Måske er det din far. Nej, han plejer ikke at ringe på denne tid. Tag nu bare telefonen. Hej, det er Søren. Hvad så? Måske er det julemanden.
Jeg har faktisk lidt travlt lige nu. Kan du ringe på et senere tidspunkt? Nå, hvem var det? Det var bare en kollega. Han sagde, at nej, det er lige meget. Okay, så du vil gerne vide, hvorfor jeg blev fyret, ikke? Ja, altså hvis du har lyst til at fortælle mig det. Okay, jeg dummede mig. Det gjorde jeg virkelig. Okay, og hvad så? Jeg tog 2 ugers ferie uden at fortælle det til min chef. Hvad? Hvorfor i alverden gjorde du det? Jamen, jeg var bare doven. Jeg trængte til lidt ferie, så... Og så blev du fyret. Ja, det er jo ikke ligefrem en overraskelse. Ja, så nu går jeg bare hjem. Så nu går jeg bare og hygger mig derhjemme. Hvad med dine regninger? Kan du betale dem? Ja, jeg har en okay stor opsparing, så det går nok. Okay, hvis du siger det, så tror jeg på dig. Okay, so that was the conversation. All right. Det er en dejlig dag i dag. Det er en dejlig dag i dag. It's a nice day today. It's a lovely day today. Frederik says. Ja, det er det. Solen skinner, og bilen er så... And he's actually at a loss of words. Ja, det er det. Solen skinner, og bilen er så... Yes, it is. The sun is shining and the car is so something something. Okay, let me just this. Ja, jeg ved, hvad du mener. Jeg elsker den her bil. Jeg elsker den her bil. Yeah, I know what you mean. I love this car. Okay. Frederik says, what does he say? At langt igen. This is an annoying question. You don't want to hear this. Er der langt igen? Er der langt igen? Is there like a lot of time remaining? Is there far? Is like a long distance left? It's a little hard to do a direct translation. Like it's kind of like saying, "Are we there yet?" Er der langt igen? Like how much further? And then maybe Miguel gets a bit annoyed. Let's have them closer to each other. It's better. Ja, det er der. Vi kørte for cirka, let me spell it out, 20 minutter siden. Nej, vi kørte hjemmefra, to make it more natural. Vi kørte hjemmefra for cirka 20 minutter siden. Yeah, it is, or there is. We left home about 20 minutes ago. Okay, so it's not that long. Det er der. Vi kørte hjemmefra for cirka 20 minutter siden. Nå ja, det er rigtigt. Nu kan jeg godt huske det. Godt huske det. Oh yeah, now I remember. That's right, now I remember. Nå ja, det er rigtigt. Nu kan jeg godt huske det. Okay, and then Mika, what does he say? Jeg tror, at det bliver en rigtig fin fødselsdag i dag. Fødselsdag i dag. Jeg tror, at det bliver en rigtig fin fødselsdag i dag. I think it's going to be a very nice, fine birthday today. Okay, so someone has a birthday party. Det tror jeg også. Hvor gammel er det nu, han bliver? Hvor gammel er det nu, han bliver? Det tror jeg også. Hvor gammel er det nu, han bliver? I think so too. How old is it he's turning? Ikke, like, hvor gammel er det nu? It's like, what was it? Ikke, like, you've been told before, but then you forgot. Hvor gammel er det nu, han bliver? Okay. Jamen, what should we call that friend? Lars. Lars is always a good name. Jamen, Lars fylder 30. Så vi skal til en rund fødselsdag. Vi skal til en rund fødselsdag. Jamen, Lars fylder 30, så vi skal til en rund fødselsdag.
Well, Lars is turning 30, so we're going to a round birthday, eh? 10, 20, 30, 40, so on. New decade. Jamen, Lars fylder 30. Så vi skal til en rund fødselsdag. Okay. Det er rigtigt. Jeg glemmer mange ting for tiden. Det er rigtigt. Jeg glemmer mange ting for tiden. That's right. I forget many things these days or at the moment. Ikke? For tiden, at the moment. Det er rigtigt. Ja, yeah, that's right, that's right. Ja. Yeah. Okay, then Michael says, skal vi ikke høre lidt musik? Skal vi ikke høre lidt musik? Why don't we hear some music? Let's listen to some music. Skal vi ikke, is a very common way of saying, making a suggestion. Skal vi ikke høre lidt musik? Okay, okay, cool. Jo, lad os gøre det. Jeg har så mange playlister. Jo, lad os gøre det. Jeg har så mange playlister. Yeah, let's do that. I have so many playlists. Now, here's the thing. So playlist is of course an English word. We do have something called spilleliste. That is the original Danish word. But nowadays we don't say it much, maybe because of Spotify. So it's fine, you know, to say playlist and then use the Danish grammar, like en playlist, playlisten, mange playlister, playlisterne, the playlists. So that's fine, you know, the invasion of the English language, the domination rather. Jeg har så mange playlister. Det ved jeg godt, at du har. Lad os høre noget dansk musik. Det ved, altså jeg er missing. Det ved jeg godt, at du har. Lad os høre noget dansk musik. I know that you have. Let's hear some Danish music. Okay. Noget dansk musik. Jeg tror hellere, at jeg vil høre noget tysk. New line. Tysk teknomusik. I'll fix that in a second. Teknomusik fra slutningen af 90'erne. Noget dansk musik. Jeg tror hellere, at jeg vil høre noget tysk teknomusik fra slutningen af 90'erne. Som Danish music. I think I would rather hear some German techno music from the late 90s. Slutningen af 90'erne. The end of the 90s, literally. Okay, that's nice, that's nice. Ja, ja. Den er god med dig. Ja, ja. Den er god med dig. Sæt nu noget... Kim Larsen, it's a classic. Sæt nu noget Kim Larsen på. Ja, ja, den er god med dig. Sæt nu noget Kim Larsen på. So, what is this? What is this, den er god med dig? It's basically like, yeah, yeah, whatever. Like, you're full of it. Right? So, it's especially used if someone is saying some claim and you're like, yeah, that's bullshit. You say, yeah, den er god med dig. But you want to say it in a nice way. But this is not like he's saying something that's not true. It's more like he's saying nonsense. So therefore it's like, yeah, yeah, whatever. Just put on some Kim Larsen, like, set noget, da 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 på, put on some, in this case, like, Kim Larsen, the singer. Den er god med dig. Okay. Whoops. Sometimes the market just jumps. It's very naughty. Okay, and then Frederik says, Jeg må indrømme, at Kim Larsen lavede en masse god musik. Jeg må indrømme, at Kim Larsen lavede en masse god musik. I must admit that Kim Larsen made a lot of good music. And I say lavede og lavede as the past tense because he is not here anymore. Jeg må indrømme, I have to admit. Right? I must admit that he made a lot of good music. Det må jeg indrømme. I have to admit that. Ja, han var virkelig noget helt specielt. Ja, han var virkelig noget helt specielt. Yeah, he was truly something special. Okay. And then change the topic a bit. And Frederik says, der er ikke så mange biler på vejen i dag, og vejene. Så mange biler på vejen i dag. That's nice when it's like that. Der er ikke så mange biler på vejen i dag. There are not so many cars on the road today. Det er perfekt. Det er som om
universet eller Gud er på vores side. Det er perfekt. Det er som om universet eller Gud er på vores side. It's perfect. It's like, it's as if the universe or God is on our side. Okay, some nice nonsense. I like it. Okay. Ja, vi er meget heldige. Og som sagt, så er vejret perfekt. Ja, vi er meget heldige. Og som sagt, så er vejret perfekt. Yeah, we are very lucky. And as said, as mentioned, the weather is perfect. Now, som sagt literally means as said. And it's basically something that you already mentioned before. So it's like not new information, but you're kind of bringing it up again. Som sagt, så er vejret perfekt. And then Michael says, jeg glæder mig også til min fødselsdag. Jeg glæder mig også til min fødselsdag. I'm also looking forward to my birthday. Okay. Jeg glæder mig også til min fødselsdag. And then what? Then he says, ja, du har fødselsdag om et par måneder, ikke? Ja, du har fødselsdag om et par måneder. Ikke og ikke, but if you're from Sealand or Sjælland, then you kind of say it like ikke. You don't say ikke. You don't say it fully. Du har fødselsdag om et par måneder, ikke? It's your birthday in a few months, right? Fødselsdag om et par måneder. Ja, det har jeg. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg glæder mig helt vildt. I have birthday. I'm so excited. So, helt vildt is something that you may have heard. If you live in Denmark, you may have heard it. It's mostly something that young people say. So like really a lot. Crazy. Not crazy, but like crazy. Like it's kind of intense. I'm so excited. I'm really looking forward to it. Yeah? Det har jeg. I have. Glæder mig helt vildt. Det er fantastisk. Jeg håber, at... What was his name? Lars. That was the friend's name. Jeg håber, at Lars bliver... what should we say? Say, jeg håber, at Lars bliver glad for gaven. Som vi har købt. Just to make it long. Håber, at Lars bliver glad for gaven, som vi har købt. So what is that? Jeg håber, at Lars bliver glad for gaven. Basically, I hope that Lars will like the present that we bought. At blive glad for, or let's take the easier form, at være glad for is to like. And of course, you can also say, jeg kan lide, or jeg kan godt lide, I like. But blive glad is maybe a little bit deeper, if you could say it that way. Right? So I hope that he will be happy with the present, or he will like the present. Okay, and gave is both gift and present. There's no difference in Danish. Jeg håber, at Lars bliver glad for gaven, som vi har købt. Det er jeg sikker på, at han bliver. Nej. Det er jeg sikker på, at han bliver. I am sure that he will. Like, he will be happy. Det er jeg sikker på, at han bliver. Okay. Det var en lidt dyr gave, synes du ikke? Det var en lidt dyr gave, synes du ikke? It was a kind of expensive gift, don't you think? Like, lidt dyr. A little expensive. Okay, let's just back up here to see if everything is right. Okay, it still looks fine. Okay, det var en lidt dyr gave, synes du ikke? Den var meget dyr, men det er okay. Man fylder kun 30 én gang. Og Lars har ikke nogen kone eller børn. Så han trænger til noget. Han trænger til en lille overraskelse. That's a long one. Den var meget dyr, men det er okay. Man fylder kun 30 én gang. Og Lars har ikke nogen kone eller børn, så han trænger til en lille overraskelse. That's long, but basically it was very expensive, but that's okay. You only turn 30 once,
Lars doesn't have any wife or kids, so he needs a little surprise. Ja, det har du ret i. Vi er så betænksomme og gavmilde. Vi er så betænksomme og gavmilde. Gavmild, that is generous, right? Ja, det har du ret i. Vi er så betænksomme og gavmilde. You're right about that. We're so thoughtful and generous. Okay. Hov, min telefon ringer. Jeg ved ikke, hvem det er. Hov, min telefon ringer. Jeg ved ikke, hvem det er. Oh, my phone is ringing. I don't know who it is. I feel like this is a recurring theme. I also had it in the other conversation. I just like it when the phone rings suddenly. It's a nice interruption. Okay, min telefon ringer. Jeg ved ikke, hvem det er. Let's see here. Okay, that's very nice. Du kan jo bare tage den, Frederik says. Du kan jo bare tage den. Du kan jo bare tage den. You can just answer, just pick it up. Det gider jeg ikke, fordi... And I'm putting these dots to make a point. Normally you wouldn't say it, you wouldn't see it in writing, but you know, he's speaking like, det gider jeg ikke, fordi hvis jeg tager den, så skal jeg skrue ned for musikken. Og det har jeg virkelig ikke lyst til. Det gider jeg ikke, fordi hvis jeg tager den, så skal jeg skrue ned for musikken. Og det har jeg virkelig ikke lyst til. I don't wanna do that. Det gider jeg ikke. I don't wanna. I don't feel like doing it. Fordi, because, hvis jeg tager den, if I pick it up, if I answer it, så skal jeg skrue ned for musikken. Then I have to turn down the music. Og det har jeg virkelig ikke lyst til. And I really don't want to do that. I really don't feel like doing that. Okay, so these guys, they're maybe kind of jerks in some way, but yeah, whatever. Okay, and Frederik says, jeg har ikke noget modargument. Der findes ikke noget vigtigere end musik. Jeg har ikke noget modargument. Der findes ikke noget vigtigere end musik. I don't have any counterargument. There is nothing more important than music. Okay, så der findes ikke noget vigtigt end musik. There is nothing more important than music. Very nice. Okay, let's see. Give me a second. Gotta fix this. Alright. Det er en meget lang køretur. Jeg er faktisk lidt tørstig. Not køretøj. Det er en meget lang køretur. Jeg er faktisk lidt tørstig. It is a very long drive, like a car ride drive. I'm actually a little bit thirsty. Jeg er faktisk lidt tørstig. Okay, then he says, jeg tror, at vi har noget vand på bagsædet. Jeg tror, at vi har noget vand på bagsædet. Or you can say that, nogle vandflasker. Be a little more specific. Jeg tror, vi har nogle vandflasker på bagsædet. I think we have some water bottles in the back seat. Vandflasker. Because if I just said noget vand på bagsædet, it's fine, but it could be misunderstood as it's just water, like water is spilled on the seat, which is obviously not what you want. Vand. Det lyder okay. Lidt kedeligt måske. Vand, det lyder okay. Lidt kedeligt måske. Water, that sounds okay. A little boring maybe. Okay, that's an opinion. And then he says, what does he say? Vand er lidt kedeligt. Så jeg tror, at jeg drikker noget rødvin. Vand er lidt kedeligt. Så jeg tror, at jeg drikker noget rødvin. Water is a little boring, so I think that I'll drink some red wine. Det skal du ikke. Det er ikke fair, når jeg
ikke kan drikke. Det skal du ikke. Det er ikke fair, når jeg ikke kan drikke. Don't do that. Like, you shall not do that. Like, don't do that. It's not fair when I can't drink. You know, I could make that more clear here. I could make this cursive. Right? Når jeg ikke kan drikke. Right. Of course, in conversation, you'll just hear it. People say it in a more natural way. Det skal du ikke. Det er ikke fair, når jeg ikke kan drikke. Okay. Okay, jeg skal nok lade være. Jeg holder mig til juice i dag. Okay, jeg skal nok lade være. Jeg holder mig til juice i dag. Jeg holder mig til juice i dag is I'm gonna stick to juice today. Jeg holder mig til, I'm gonna stick to, I'm not gonna go beyond that or deviate from that. Oh yeah, and jeg skal nok lade være is like, okay, I won't. Right? So jeg skal nok is like I'll, and like I apostrophe LL. Like it's not a promise exactly, but it's a reassurance like, yeah, okay, fine, don't worry, I'll do it or I won't do it. Right? Jeg skal nok lade være. I won't do it. Okay. Ved du hvad jeg er taknemmelig for? Ved du hvad jeg er taknemmelig for? Do you know what I am grateful for? And then Frederik says, what does he say? Du er altid taknemmelig, så nej, jeg kan ikke gætte, hvad du tænker på lige nu. Du er altid taknemmelig, så nej, jeg kan ikke gætte, hvad du tænker på lige nu. You're always grateful or thankful. So, no, I cannot guess what you are thinking about right now. Right? Very nice. And then Michael, he says, jeg er så taknemmelig for, at min telefon, I can phrase that better, at GPS'en blev opfundet. Jeg er så taknemmelig for, at GPS'en blev opfundet. I am so grateful that the GPS was invented. Okay? Again, taknemmelig. It's a good word. Jeg er taknemmelig. I am grateful. GPS'en blev opfundet. The GPS was invented. Excellent. And I think a few more lines, then we wrap it up, because it's going to be a very long drive, so we cannot cover all of that. Okay, then Frederik, he says, jeg elsker den moderne verden, som vi lever i. Jeg elsker den moderne verden, som vi lever i. I love the modern world that we live in. Den moderne verden, the modern world, som vi lever i, that we live in. Okay, very nice. And then maybe the last line. Then Michael, eh? Yeah. Det er bare så godt at være i live i 2024. Ja, det er bare så godt at være i live i 2024. Yeah, it's just so good to be alive in 2024, right? But you actually heard me say 2024, which is literally 2024. But some people say, you know, 2024, and others they just say 42. So that's a matter of preference. And then I'm gonna read the whole thing again. Det er en dejlig dag i dag. Ja, det er det. Solen skinner, og bilen er så... Ja, jeg ved, hvad du mener. Jeg elsker den her bil. Er der langt igen? Ja, det er der. Vi kørte hjemmefra for cirka 20 minutter siden. Nå ja, det er rigtigt. Nu kan jeg godt huske det. Jeg tror, at det bliver en rigtig fin fødselsdag i dag. Det tror jeg også. Hvor gammel er det nu, han bliver? Jamen, Lars fylder 30, så vi skal til en rund fødselsdag. Det er rigtigt. Jeg glemmer mange ting for tiden. Skal vi ikke høre lidt musik? Jo, lad os gøre det. Jeg har så mange playlister. Det ved jeg godt, at du har. Lad os høre noget dansk musik. Noget dansk musik? Jeg tror hellere, at jeg vil høre noget tysk teknomusik fra slutningen af 90'erne.
Ja, den er god med dig. Sæt nu noget Kim Larsen på. Ja, jeg må indrømme, at Kim Larsen lavede en masse god musik. Ja, han var virkelig noget helt specielt. Der er ikke så mange biler på vejen i dag. Det er perfekt. Det er som om universet eller Gud er på vores side. Ja, vi er meget heldige, og som sagt, så er vejret perfekt. Og jeg glæder mig også til min fødselsdag. Ja, du har fødselsdag om et par måneder, ikke? Det har jeg. Jeg glæder mig helt vildt. Og jeg håber, at Lars bliver glad for gaven, som vi har købt. Det er jeg sikker på, han bliver. Det var en lidt dyr gave, synes du ikke? Den var meget dyr, men det er okay. Man fylder kun 30 én gang, og Lars har ikke nogen kone eller børn, så han trænger til en lille overraskelse. Ja, det har du ret i. Vi er så betænksomme og gavmilde. Hov, min telefon ringer. Jeg ved ikke, hvem det er. Du kan jo bare tage den. Det gider jeg ikke, fordi hvis jeg tager den, så skal jeg skrue ned for musikken, og det har jeg virkelig ikke lyst til. Jeg har ikke noget modargument. Der findes ikke noget vigtigere end musik. Det er en meget lang køretur. Jeg er faktisk lidt tørstig. Jeg tror, at vi har nogle vandflasker på bagsædet. Vand? Det lyder okay. Lidt kedeligt måske. Vand er lidt kedeligt. Så jeg tror, at jeg drikker noget rødvin. Det skal du ikke. Det er ikke fair, når jeg ikke kan drikke. Okay, jeg skal nok lade være. Jeg holder mig til juice i dag. Ved du, hvad jeg er taknemmelig for? Du er altid taknemmelig, så nej, jeg kan ikke gætte, hvad du tænker på lige nu. Jeg er så taknemmelig for, at GPS'en blev opfundet. Ja, jeg elsker den moderne verden, som vi lever i. Ja, det er bare så godt at være i live i 2024. And that's that. Give me a second. I dag er det den 24. juni. Jeg har snart sommerferie. I dag er det den 24. juni. Jeg har snart sommerferie. Move this over here. There you go. Okay, so today is June 24th. I soon have a summer holiday vacation. I get soon. Jeg har snart sommerferie. I dag er det den 24. juni. Okay. Det er det. Jeg glæder mig virkelig til at lave ingenting i... How many weeks? 4 uger. Det er det. Jeg glæder mig virkelig til at lave ingenting i 4 uger. It is. I'm really looking forward to doing nothing for 4 weeks. Okay, kan vi se, 4 uger, det er en meget lang ferie, du har. Hvorfor er den så lang? 4 uger, det er en meget lang ferie, du har. Hvorfor er den så lang? 4 weeks, that's a very long vacation or holiday you have. Why is it so long? Lad os se. Den er meget lang. Den er meget lang, fordi jeg arbejder, fordi jeg arbejder hårdt. Også når jeg ikke har lyst til det. Den er meget lang, fordi jeg arbejder hårdt. Også når jeg ikke har lyst til det. It is very long because I work hard. Also when I don't feel like it. Jeg har ikke lyst til det. I don't feel like it. I don't want to. Okay. Ja, okay. Det giver god mening. Jeg er bare glad for, at solen skinner i dag. Ja, okay. Det giver god mening. Jeg er bare glad for, at solen skinner i dag. Yeah, alright. That makes sense. Like that makes a lot of sense. God mening. Jeg er bare glad for, at solen skinner i dag. I'm just happy that the sun is shining today. Alright, nice. See then what?
Let's say, det gør den i dag, men det, Google being a little slow, men det gør den, okay, we're just waiting here, and so it's sunny today, but then what, men det gør den ikke altid, det gør den i dag, det gør den ikke altid. It is today. It's doing that today. It's shining today. But it's not always doing that. Jeg overvejer at rejse til Spanien i år. Jeg overvejer at rejse til Spanien i år. I'm considering, thinking about going to, traveling to Spain this year. Okay. Spanien. Ja, det er et fint sted. Jeg var der sidste år, og jeg var der også i 2021, just to pick a random year. Spanien, ja, det er et fint sted. Jeg var der sidste år, og jeg var der også i 2021. Spain, yeah, that's a nice place. I was there last year, and I was there in 2021 as well. Okay. Det er, let's see, 5. Det er 5 år siden jeg sidst var der. Det er 5 år siden jeg sidst var der. It's been 5 years since I was last there. Okay. Jeg er nu også meget glad for den danske sommer. Den er bare. Jeg er nu også meget glad for den danske sommer. Den er bare. I'm also quite fond of the Danish summer. It is just. Ja, yeah. Jeg ved godt, hvad du tænker. Den er bare perfekt. Ja, yeah. Jeg ved godt, hvad du tænker. Den er bare perfekt. Yeah, I know what you're thinking. It is just perfect. Det er den. Og i går var det Sankt Hans. Ja, det er rigtigt. Og i går var det Sankt Hans. It is. And yesterday it was Sankt Hans. Our midsummer thing with the burning the witch and all that. Ja, det var en rigtig hyggelig aften. Jeg var nede på stranden. Til meget sent. Ja, det var en rigtig hyggelig aften. Jeg var nede på stranden til meget sent. Yeah, it was a really nice, cozy evening. I was down on or at by the beach until very late. Til meget sent. Till very late. Okay. Jeg gik tidligt hjem, fordi jeg skulle fodre min hund. Jeg gik tidligt hjem. Fordi jeg skulle fodre min hund. Because I had to feed my dog. Jeg ved godt, at din hund bliver gnaven, hvis den han hund, get to that in a second, den han hund ikke får mad. Ikke får mad. Jeg ved godt, at din hund bliver gnaven, hvis den han hund ikke for mad. I know that your dog gets grumpy or cranky if it, he, she doesn't get food. So den is it, because it's not a human being. But some people would maybe prefer to say han, so we humanize and make them part of the family by saying han or hun. So yeah, you gotta feed the dog. Okay, yeah. Og når jeg følger du forresten med i EM? Ja. Og når jeg følger du forresten med i EM? Ja. Yeah. And oh right. Når jeg oh right, ja. Yeah. Følger du forresten med i EM? By the way, do you follow what is EM? EM is of course the football, like the Euro Cup. Ja. Yeah. Okay, so the European teams are playing. And then, det gør jeg. En lille smule.
lille smule, men ja, jeg synes, at det gør jeg en lille smule, men ja, jeg synes, at I do a little bit, but yeah, I think that, what is that she thinks? Hvad? Du kan bare sige det. Hvad? Du kan bare sige det. What? You can just say it. Like, just don't hesitate. Ja, hvad? Du kan bare sige det. Du kan bare sige det, man. Jamen altså, vores fodboldhold, herrerne, de er ikke så gode. Ikke så gode. Vel, well, she's being like careful saying this. Ja, men altså, vores fodboldhold, herrerne, de er ikke så gode, vel? This, ja, men altså, it's like, yeah, well, ja, men altså, yeah, well, you know, vores fodboldhold, our football team, herrerne, so herrerne, like, the men, like, herre, like, master, lord, so herrerne. It's like the toilet. It's also herre og dame toilet. And we don't say mand kvinde toilet. That's weird. So herrerne, the gentlemen, the gents, the dudes. De er ikke så gode. Well, they're not that good, right? Okay, so it's dangerous territory. Well, to some Danish people it is. Okay. Det er rigtigt. Men altså, vi må jo støtte dem. Det er rigtigt. Men altså, vi må jo støtte dem. That's right, but I mean, we gotta support them. Like, so this, altså, against like, yeah, but like, you know, men altså, vi må jo støtte dem. Vi må jo støtte dem, we must support them. Det gik ret godt, lad os sige. Det gik ret godt i 2021. Vi mødte England i semi finalen. Ja. Det gik ret godt i 2021. Vi mødte England i semifinalen. It went pretty well in 2021. We met England in the semifinal. Or finale or whatever. Okay. Ja. Men vi tabte. Vi gjorde vores bedste. Men det var ikke godt nok. Ja. Men vi tabte. Vi gjorde vores bedste. Men det var ikke godt nok. Yeah, but we lost. We did our best. But it wasn't good enough. Det var ikke godt nok. It wasn't good enough. Det gik heller ikke godt til VM i... Oh, that was really bad. Oh. Det gik heller ikke godt til VM i 2022 og 2022. Det gik heller ikke godt til VM i 2022. And so it didn't go too well, the World Cup in 2022 either. Oh no. Ej, det må man sige. Vi kom ikke engang i nærheden af at vinde dengang. Det må man sige. Vi kom ikke engang i nærheden af at vinde dengang. Must say that, like one must say that. We didn't even come close to, like i nærheden af, vicinity, nearby. We didn't even get close to or anywhere near at vinde dengang. Like winning that time. We didn't even get close to winning that time. Ja. Yeah. Vi må se, hvordan det går i morgen, ikke? Hvordan det går i morgen, når vi møder Serbien. Vi må se, hvordan det går i morgen, når vi møder Serbien. We'll see how it goes tomorrow when we're meeting Serbia. Ja, yeah, we'll see. Ja, yeah, det er jo ikke noget, som vi to. What should we say?
Det er jo ikke noget, som vi to har indflydelse på. What is that, guys? Influence, you know that word? Okay, it is. Yeah, it's not something that the two of us, like vi to, like us two, we two, it's not something that the two of us have influence on. Men glem nu det. Jeg synes bare, det er så dejligt, at det er sommer. Men glem nu det. Jeg synes bare, det er så dejligt, at det er sommer. But forget about that. I just think it's so nice that it's summer. As I was pretty basic, can't say it. Skulle vi måske tage en tur på stranden? Skulle vi måske tage en tur på stranden? Excuse me. Skulle vi måske tage en tur på stranden? Should we maybe take a trip to the beach? Right? Like on the beach. På stranden. Ja, det kunne vi godt. Jeg skal lige have noget. Skal lige have noget solcreme på. Okay, det kunne vi godt. Right? Jeg skal lige have noget solcreme på. I just gotta get some sun lotion or sunblock. Right? Solcreme, literally sun cream. Okay, then what? Let's see. Den må du ikke glemme. I sidste uge glemte jeg at tage den på, og så... den må du ikke glemme. I sidste uge glemte jeg at tage den på, og så... Yeah, you mustn't forget that. Last week I forgot to put it on, and then... bliver du mega solbrændt. Ja, så bliver du mega solbrændt. Yeah, you got like super sunburned. Like, so mega is a little bit juvenile. I think, to be honest, it's more of a guy thing to say, but yeah, people say it. Like, mega solbrændt for young people. You got like super sunburned. Maybe don't use this word if you have some exam. You know, this is like out in real life with young people. Don't say it in any official context. Alright, let's see. Mega solbrændt. Okay, yeah, let's see, what was it? Vi skal også huske at tage noget mad med. Vi skal også huske at tage noget mad med. We also have to remember to bring some food. Ikke? At tage mad med, to bring some food. Noget er som, ikke? Tag mad med, bring food. Tag noget mad med, bring some food. Så vi skal også huske at tage noget mad med. Ja. Måske jordbær. Eller bananer. Eller måske blåbær. Ja, måske nogle jordbær. Eller bananer. Eller måske nogle blåbær. Yeah, maybe some strawberries. Or bananas. Or maybe some blueberries. Okay, very nice. Der er bare én ting ved den danske sommer, som jeg ikke kan lide. Der er bare én ting ved den danske sommer, som jeg ikke kan lide. There is just one thing about the Danish summer that I don't like. Okay. Hvad er det? Okay. Hvad er det? Okay, what is that? Det er, at den er alt for kort. Altså, den var jo ikke engang 3 måneder. Det er, at den er alt for kort. Altså, den var jo ikke engang 3 måneder. It is, that it is way too short, like much too short. I mean, like, altså, filler word, I mean, like, it doesn't even last 3 months. Yeah, that's really annoying. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men til gengæld er dagene meget, meget lange. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men til gengæld er dagene meget, meget lange. Yeah, that is of course true. That's right.
But on the other hand, so til gengæld is sort of like to compensate or to have a counterpoint. Men til gengæld er dagene meget, meget lange. The days are very, very long. Oh, they are. Ja. They keep saying, ja, ja, ja. I dag går solen ned klokken, just picking a random number, 21:55. Ja. I dag går solen ned klokken 21:55. I love it. Oh, I missed that. Ja. Det gør den. Og den står op klokken, this is klokken, in case you're wondering. Den står op klokken 4:33. Let's say that. Did I translate this? So, today the sun is setting at 9:55. Right? 9:55 p.m. or 21:55. Dag går solen ned klokken 21:55. Det gør den, og den står op klokken 4:33. Or maybe they would just say 4:30. Right? 4:30, half past four. Så, det gør den, og den står op klokken 4:33. Det er lidt svært at falde i søvn, hvis man kommer hjem fra en bytur. Det er lidt svært at falde i søvn, hvis man kommer hjem fra en bytur. It's a little bit hard to fall asleep if you come home from a night out. So bytur is basically just that you are going out on the town, like eating, drinking, but usually it would imply that they're drinking because they're coming home late. So kom hjem fra en bytur, ikke? Det er fordi, at du drikker så meget og først tager hjem ved 3-4 tiden. Det er fordi, du drikker så meget og først tager hjem ved 3-4 tiden. That's because you drink so much and you don't go home before around 3 or 4. And so first is like don't do it before, and like not before. Yes, first also means first, like then first is the first thing, but in this case, because of the context, it means not before that. Right? So it's pretty late. Tag hjem ved 3-4 tiden, she goes home by 3 or 4. Yeah, men hvad kan jeg sige? Men hvad kan jeg sige? Jeg nyder livet. Ja, men hvad kan jeg sige? Jeg nyder livet. Yeah, but what can I say? I enjoy life. Jeg nyder livet. I enjoy life. Literally, the life. That's very nice. Okay, all right, everything is... Okay, cool. Ja. Yeah. Noget, jeg elsker ved sommeren, er... Som pause. Koldskål. Noget, jeg elsker ved sommeren, er... Koldskål. Koldskål? What is that? Something I love about summer is... Koldskål. Now, koldskål is a dish, I guess you can find an English translation, but it's hard because it pretty much only exists in Denmark. But yeah, it's like this kind of sour milk, kind of sour, and then you mix it with some vanilla sugar, regular sugar, and egg white. Well, you beat them like that. An egg, I forgot what it's called. Even in Danish, I forgot what it's called. But yeah. Right. So then you mix it in, and then you have these kind of cookies called kammerjunker. It's a little bonus info, kammerjunker. And then you crush them, and like it's really nice. It's really good. Yeah, it's a little bonus info. So koldskål, look it up if you're in Denmark. Try it. It's very nice. Okay, koldskål. Nu bliver jeg helt lækkersulten. Me too. Koldskål. Nu bliver jeg helt lækkersulten. Koldskål. Now I'm getting all hungry for something sweet. Lækkersulten. So lækker means delicious. And sulten is of course hungry. So lækkersulten is like when you just want something sweet. Well, it doesn't have to be sweet, could also be snack. Like, but something that's not healthy and nutritious. We call that lækkersulten. I guess like you say in English, there's always room for dessert. We could also say, actually add that to the conversation. Der er altid plads til dessert. Right? Der er altid plads til dessert.
There's always room for dessert. And then she says, ja, men vi har ikke engang spist aftensmad endnu. Ja, men vi har ikke engang spist aftensmad endnu. Yeah, but we haven't even had dinner yet. Har ikke engang spist, ikke? Haven't even eaten. Like, it sounds like weird, haven't even eaten. That's unnatural English, but that's a literal translation. So vi har ikke spist, we haven't eaten. Or we didn't eat. Okay, let's see. Then what? Mad. Sunde måltider er overvurderet. Er ikke så vigtigt. Let's say this. Man skal nyde livet. There it is again. Sunde måltider er ikke så vigtige. Sunde måltider er ikke så vigtige. Man skal nyde livet. Healthy meals are not that important. You gotta enjoy life. Okay, very nice. Ah ja, den er god med dig. Skal vi tage på stranden eller hvad? Ah ja, den er god med dig. Skal vi tage på stranden eller hvad? Yeah, yeah, whatever. So, den er god med dig doesn't really mean whatever. But it's kind of like, yeah, whatever, you're just talking shit. I don't believe you. Like, what you're saying is not true or it doesn't make sense. But it's pretty light. It's not really insulting. Skal vi tage på stranden, eller hvad? Should we go to the beach or what? Okay. Yeah. Lad os gøre det. I går så vi heksen på bålet, og i dag skal vi bade. Lad os gøre det. I går så vi heksen på bålet, og i dag skal vi bade. Let's do that. Yesterday we saw the witch on the fire. Bål is like bonfire. Og i dag skal vi bade. Okay, so yes, bade. Bathe. I know you say swim, but literally bade means bathe. You're gonna swim in the ocean. Hex is witch. Hexen, the witch. Eh? Little bonus info. You got heksejagt, like witch hunt. And you can use that word whether it applies or not. Some people just like to say, det er en heksejagt. It's a witch hunt. But whatever. All right. Let's go back up. And then I'm gonna read it again. I'm not gonna translate. You know this if you're familiar with this format. I'm just gonna read them fairly natural speed. Of course, I'm going to slow down a little bit because it's educational, but it'll be fairly fast. Okay. I dag er det den 24. juni. Jeg har snart sommerferie. Det er det. Jeg glæder mig virkelig til at lave ingenting i 4 uger. 4 uger? Det er en meget lang ferie, du har. Hvorfor er den så lang? Den er meget lang, fordi jeg arbejder hårdt. Også når jeg ikke har lyst til det. Ja, okay. Det giver mening. Jeg er bare glad for, at solen skinner i dag. Det gør den i dag, men det gør den ikke altid. Jeg overvejer at rejse til Spanien i år. Spanien, ja, det er et fint sted. Jeg var der sidste år, og jeg var der også i 2021. Det er 5 år siden, jeg sidst var der. Jeg er nu også meget glad for den danske sommer. Den er bare... Ja, jeg ved godt, hvad du tænker. Den er bare perfekt. Det er den, og i går var det Sankt Hans. Ja, det var en rigtig hyggelig aften. Jeg var nede på stranden til meget sent. Ja, jeg gik tidlig hjem, fordi jeg skulle fodre min hund. Jeg ved godt, at din hund bliver knæven, hvis den, han, hun ikke får mad. Ja, følte du forresten med i EM? Det gør jeg. En lille smule. Men ja, jeg synes, at... Hvad? Du kan bare sige det. Ja, men altså, vores fodboldhold, herrerne, de er ikke så gode, vel? Det er rigtigt, men altså, vi må støtte dem. Ah, det gik ret godt i 2021. Vi mødte England i semifinalen. Ja, men vi tabte. Gjorde vores bedste, men det var ikke godt nok. Ah, det gik heller ikke godt til VM i 2022. Det må man sige, vi... Kom ikke engang i nærheden af at vinde dengang.
Nej, vi må se, hvordan det går i morgen, når vi møder Serbien. Ja, det er jo ikke noget, som vi to har indflydelse på. Men glem nu det. Glem nu det. Jeg synes bare, det er så dejligt, at det er sommer. Skal vi måske tage en tur på stranden? Det kunne vi godt. Jeg skal lige have noget solcreme på. Ja, den må du ikke glemme. I sidste uge glemte jeg at tage den på, og så... Ja, så blev du mega solbrændt. Vi skal også huske at tage noget mad med. Ja, måske nogle jordbær eller bananer. Eller måske nogle blåbær. Der er bare én ting ved den danske sommer, som jeg ikke kan lide. Okay? Hvad er det? Det er, at den er alt for kort. Altså, den varer jo ikke engang 3 måneder. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, men til gengæld er dagene meget, meget lange. Ja, i dag går solen ned kl. 21.55. Det gør den, og den står op kl. 4.33. Det er lidt svært at falde i søvn, hvis man kommer hjem fra en bytur. Det er fordi, du drikker så meget, og først tager hjem ved 3-4-tiden. Ja, men hvad kan jeg sige? Jeg nyder livet. Noget, jeg elsker ved sommeren, er koldskål. Koldskål? Nu bliver jeg helt lækkersulten. Der er altid plads til dessert. Ja, men vi har ikke engang spist aftensmad endnu. Sunde måltider er ikke så vigtige. Man skal nyde livet. Ja, ja, den er god med dig. Skal vi tage på stranden, eller hvad? Lad os gøre det. I går så vi heksen på bålet, og i dag skal vi bade. Very nice, very nice. I will keep this note here, why not? Yeah, so that was the conversation today. Let me just get some water. 'Jeg er så mæt. Jeg har spist alt for meget. Det skulle jeg ikke have gjort. 'Jeg er så mæt. Jeg har spist alt for meget. Det skulle jeg ikke have gjort. I am so full. I've eaten way too much. I shouldn't have done that. Okay, that's what Fia said. And what about Ane? En anden, she says, ja, jeg ved ikke, hvad der gik af dig. Jeg ved ikke, hvad der gik af dig. Yeah, I don't know what got into you. So this, hvad der gik af dig, my anyone, is basically like someone lost control and then they just went with their feelings. So, jeg ved ikke, hvad der gik af mig. I just lost it. Like, I let go. So, yeah. Det er bare fordi, at når jeg ser en buffet, så kan jeg ikke stoppe. Ja, det er bare fordi, at når jeg ser en buffet, så kan jeg ikke stoppe. Like, yeah, it's just because that when I see a buffet, I just can't stop. Like, så kan jeg ikke stoppe. I just can't stop. Jeg har det lidt på samme måde. Hvis det er slik, vi snakker om. Jeg har det lidt på samme måde, hvis det er slik, vi snakker om. I kind of feel the same way if it's candy we're talking about. Like, so jeg har det is basically like I feel. Jeg har det lidt på samme måde. I kind of feel the same way. Hvis det er slik, if it is candy, vi snakker om, we're talking about. Okay, very nice. And then Fie says, slik er også godt, men jeg spiser det sjældent. Slik er også godt, men jeg spiser det sjældent. Candy is good too, but I rarely eat it. Det er heller ikke sundt. Det er heller ikke sundt, men altså... Livet er kort. Det er heller ikke sundt. Men altså, livet er kort. It's not healthy, but you know, life is short. So heller ikke, little means not either. So it's not healthy either.
it's kind of like emphasizing that you don't eat it much because it is not healthy, or connected to that, it's not healthy. So, you know, men altså, but you know, men altså, if you're in Denmark, you hear this a lot. People say, altså, ja, du ved det, er sådan lidt, altså, altså, it's a good filler word. Livet er kort, life is short, ved du hvad, jeg savner min hund. Ved du hvad, savner min hund. You know what, I miss my dog. Oh, that's sweet. Okay, and then Anne says, ah, din hund er så sød, men også lidt uartig. Ja, din hund er så sød, men også lidt uartig. Yeah, your dog is so sweet or cute, but also kind of naughty. Uartig is naughty. Ja, det er den. Ja, det er den. Men sådan er det med hunde. Ja, det er den. Men sådan er det med hunde. Yeah, it is. But that's how it is with dogs. Jeg havde engang en hund, men det har jeg ikke mere. Jeg havde engang en hund, men det har jeg ikke mere. Jeg havde engang is like I once had, or I used to have. So I once had a dog, men det har jeg ikke mere. But I don't anymore, I don't have it anymore. Nej, det er rigtigt. Du har en hamster nu. Nej, det er rigtigt. Du har en hamster nu. Ja, det har jeg. Og min hamster. What is he? Is he like a good boy? Nah, he's not good. Han er virkelig en ballademager. Ja, det har jeg. Og min hamster. Han er virkelig en ballademager. Yeah, I have. And my hamster. He is really a troublemaker. Like, so ballade is trouble. Mager is kind of like maker. It's a little bit old, but we use it in some words. So ballademager is troublemaker. Or you could just say han laver ballade. Like, he's making trouble, causing trouble. But don't say han mager ballade. It would be tempting, ikke, to take the verb like that, but no. It's more of a noun thing. Sidst jeg så ham, bed han mig. Sidst jeg så ham, bed han mig. Why did he do that? So the last time I saw him, he bit me. Kom der, så bare, ond hamster, evil hamster. Sidst jeg så ham, bed han mig. Det var fordi, du duftede af dime. Big D, right? Det var fordi, du duftede a dime. That was because you smelled like dime, the chocolate or caramel. Det var fordi, it was because, du duftede af, so dufte is positive, right? Du duftede af dime, you smell like dime. Nice. Yeah, fordi jeg elsker, I won't say it again because they might sue me, fordi jeg elsker den slags. Ja, fordi jeg elsker den slags. Yeah, because I love that kind of thing. Ah. Hvor gammel er det nu, din hund er? Hvor gammel er det nu, din hund er? How old is your dog? Or like, how old is it your dog is? Like, what was, like you told me earlier, and I can't remember, right? Hvor gammel er det nu, din hund er? Han er lidt gammel. Han er, let's come up with a number, I don't have a dog, so, han er 9 år gammel. Han er lidt gammel. Han er 9 år gammel. Actually, you could just say, han er 9, and you don't have to say gammel twice. I just did that to emphasize. Han er lidt gammel. Han er 9 år gammel. He's a bit old. He's 9 years old. Okay. Men du elsker ham, og han elsker dig. Faktisk elsker han alle mennesker. Ja, yeah, he does. Men du elsker ham, og han elsker dig.
Faktisk elsker han alle mennesker. But you love him. He loves you. Actually, he loves all people. Mennesker means humans, right? People. Okay, and then Fie says, ved du hvad? Er faktisk lidt træt. Ved du hvad? Er faktisk lidt træt. You know what? I'm actually a bit tired. Nå, okay. Hvorfor er du det? Nå, okay. Hvorfor er du det? Oh, okay. Why? Like, why are you tired? Hvorfor er du det? Hvorfor? Jeg sov ikke nok i nat. Jeg sov ikke nok i nat. Så jeg sov ikke nok. I didn't sleep enough. I nat. I nat is last night. But it could also mean tonight. Like not in the evening, but midnight. Right? Like when you're sleeping. I nat. Like I could say, han kommer hjem i nat. Like he's coming home tonight. During the night. Jeg sov ikke nok i nat. And then, tog du sovepiller? Tog du sovepiller? Did you take sleeping pills? Sovepiller is pretty straightforward. Ja, det gjorde jeg. Men de virkede ikke. Ja, det gjorde jeg. Men de virkede ikke. Yes, I did, but they didn't work. She says, nogle gange har jeg også søvnproblemer. Nogle gange har jeg også søvnproblemer. Sometimes I have sleep problems too, a problem sleeping, but literally sleep problems, sleeping problems, søvnproblemer. Nogle gange har jeg også søvnproblemer. Har du det? Well, she didn't know that. Har du det? Det vidste jeg ikke. Har du det? Det vidste jeg ikke. You do. I didn't know that. Det er også lidt en hemmelighed. Det er også lidt en hemmelighed. It's also kind of a secret. Det er også lidt en hemmelighed. Tak fordi du fortæller mig det. Tak fordi du fortæller mig det. Thank you for telling me. Måske skulle vi tage en tur i skoven. Måske skulle vi tage en tur i skoven. So maybe we should take a trip to the woods or the forest, and like a picnic or something. Måske skulle vi tage en tur i skoven. Oh yeah. Det lyder som en god idé. Lad os gøre det. Det lyder som en god idé. Lad os gøre det. That sounds like a good idea. Let's do it. Right, so that's a very good one. Lad os gøre det. Lad os. Let's. Det lyder som en god idé. Lad os gøre det. Okay, very nice. Men først skal jeg i bad. Men først skal jeg i bad. But first I gotta hit the shower. Like, so you could say tæt bad, but you could also just say i bad. Like jeg er i bad. Like, I'm in the shower or jeg skal i bad. So, men først skal jeg i bad. But first I gotta take a shower. Ja, det skal du. Du lugter ikke så godt. Who says that? Ja, det skal du. Du lugter ikke så godt. Yeah, you have to. Like you must. You don't smell so good. Hvorfor siger du det? Like, hvorfor siger du det? Why do you say that? Or why are you saying that? Ah, det er bare for sjov. Det er bare for sjov. Right? Like, I'm just kidding. It's just a joke. Bare for sjov. A literal translation would be, it's just for fun. Right? Det er bare for sjov. Nå, okay, fair nok. Nå, okay. Fair nok. Men jeg plejer at gå i bad 2 gange om dagen. Nå, okay, fair nok. Men jeg plejer at gå i bad 2 gange om dagen. Ah, okay, fair enough. But I usually take a shower 2 times a day.
Like, so plejer is like usually, like normally. That's what we do. Gå i bad, take a shower 2 gange om dagen. Twice a day. Gør du det? Okay, ja. Jeg tager kun 1 bad om dagen. Gør du det? Jeg tager kun 1 bad om dagen. You do. I only take 1 shower a day. Så længe du ikke bader sammen med dine kæledyr. Så længe du ikke bader sammen med dine kæledyr. As long as you don't bathe or shower with your pets. Okay. Hvorfor ikke? Det kunne da være hyggeligt. Hvorfor ikke? Det kunne da være hyggeligt. Why not? It could be cozy. It could be nice. Hvorfor ikke? Ah, hvorfor ikke? Det kunne da være hyggeligt. Katte hader vand. Så meget ved jeg. Hunde, de kan godt lide vand. Hamster, hvordan har de det egentlig med vand? Okay, so that's kind of long. Katte hader vand. Så meget ved jeg. Hunde, de kan godt lide vand. Hamster, hvordan har de det egentlig med vand? Så katte hader vand. Cats hate water. Så meget ved jeg. That much I know. Hunde, dogs, de kan godt lide vand. They like water. Hamsters, hvordan har de det egentlig med vand? How do they actually feel about water? So egentlig is like actually or really. Det er en meget mærkelig samtale, vi har. Det er en meget mærkelig samtale, vi har. It's a very strange conversation we're having. Ja, det er det. Men vi er gode venner, eller veninder, because it's 2 girls. Men vi er gode veninder, så det er okay. Ja, det er det. Men vi er gode veninder, så det er okay. Yeah, it is, but we're good friends, good girlfriends, amigas. Så det er okay. So it's okay. Skoven venter på os. Jeg kan mærke det. Skoven venter på os. Jeg kan mærke det. So skoven again, the forest or woods, let's just say forest. So the forest is waiting for us. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det. I can feel it. Like this some nonsense. It's good nonsense. Det gør den altid. Det gør den altid. Skoven elsker os. Det gør den altid. Skoven elsker os. It always does, or it always is waiting. The forest loves us. Jeg elsker at være i naturen. Jeg elsker at være i naturen. I love being in nature. Det er naturen, det er naturen, vi kommer fra. Det er naturen, vi kommer fra. It is nature we come from. Again, that's kind of weird in English, but that's what it says. Direct translation. So naturen, ikke nature. Det er naturen, vi kommer fra. Lige som vores forfædre. Lige som vores forfædre. Like our ancestors, ikke? Like forfædre, forefathers. Yeah, if it's singular, then it's forfædre, ikke? But it's plural because it's ancestors. So yeah. Jeg kan se, at det regner udenfor. Jeg kan se, at det regner udenfor. I can see that it's raining outside. Nah, it's not so cool. Oh nej. Det er ikke så godt. Hvad skal vi gøre? Oh nej, det er ikke så godt. Hvad skal vi gøre? Oh no, it's not so good. What should we do? Jeg har nogle paraplyer.
så det går nok. Jeg har nogle paraplyer, så det går nok. I have some umbrellas. So it's going to be fine. Det går nok. It'll be fine. Don't worry about it. Yeah, yeah, yeah. Det går nok. Du har ret. Du har ret. Der findes altid en løsning. You are right. There is always a solution. Let's read it once more. This time a little bit faster because you need a challenge. So let me give you that. Jeg er så mæt. Jeg har spist alt for meget. Det skulle jeg ikke have gjort. Jeg ved ikke, hvad der gik af dig. Jamen, det er bare fordi, at når jeg ser en buffet, så kan jeg ikke stoppe. Jeg har det lidt på samme måde, hvis det er slik, vi snakker om. Slik er også godt, men jeg spiser det sjældent. Det er heller ikke sundt, men altså, livet er kort. Ved du hvad? Jeg savner min hund. Ja, din hund er så sød, men også lidt uartig. Ja, det er den, men sådan er det med hunde. Jeg havde engang en hund, men det har jeg ikke mere. Nej, det er rigtigt. Du har en hamster nu. Ja, det har jeg. Og min hamster, han er virkelig en ballademager. Ja, sidst jeg så ham, bed han mig. Det var fordi, du duftede af daim. Ja, fordi jeg elsker den slags. Hvor gammel er det nu, din hund er? Han er lidt gammel. Han er 9 år gammel. Men du elsker ham, og han elsker dig. Faktisk elsker han alle mennesker. Ved du hvad? Jeg er faktisk lidt træt. Nå, okay. Hvorfor er du det? Jeg sov ikke nok i nat. Tog du sovepiller? Ja, det gjorde jeg, men de virkede ikke. Nogle gange har jeg også søvnproblemer. Har du det? Det vidste jeg ikke. Det er også lidt en hemmelighed. Tak fordi du fortæller mig det. Måske skulle vi tage en tur i skoven. Det lyder som en god idé. Lad os gøre det. Men først skal jeg i bad. Ja, det skal du. Du lugter ikke så godt. Hvorfor siger du det? Det er bare for sjov. Nå, okay, fair nok. Men jeg plejer at gå i bad 2 gange om dagen. Gør du det? Jeg tager kun 1 bad om dagen. Så længe du ikke bader sammen med dine kæledyr. Hvorfor ikke? Det kunne da være hyggeligt. Katte hader vand. Så meget ved jeg. Hunde, de kan godt lide vand. Hamster, hvordan har de det egentlig med vand? Det er en meget mærkelig samtale, vi har. Ja, det er det. Men ja, vi er gode veninder, så det er okay. Skoven venter på os. Jeg kan mærke det. Det gør den altid. Skoven elsker os. Jeg elsker at være i naturen. Det er naturen, vi kommer fra. Ligesom vores forfædre. Jeg kan se, det regner udenfor. Nej, det er ikke så godt. Hvad skal vi gøre? Jeg har nogle paraplyer, så det går nok. Du har ret. Der findes altid en løsning. Alright, that was it. That was the conversation for today. Nå, så jeg hører, at du har skrevet et filmmanuskript. Oh, so I hear that you wrote a movie script. Nej, så jeg hører, at du har skrevet et filmmanuskript. And then HG. Ja, det har jeg, og det er virkelig godt. Yes, I have, and it's really good. Ja, det har jeg, og det er virkelig godt. Har du skrevet noget, der er originalt? Have you written something, or did you write something that is original? Har du skrevet noget, der er originalt? Nej, men jeg har skrevet noget, vi kan tjene penge på. Nah, but I wrote something we can make money off, or money off of. Man kan tjene penge på, money on something. Nej, men jeg har skrevet noget, vi kan tjene penge på. Godt. Det er det eneste, der betyder noget alligevel. Good. That's the only thing that matters anyway. Godt.
det er det eneste, der betyder noget alligevel. Ja, så filmen handler om en mand, der falder i søvn i det forkerte rum. Yeah, so the movie is about a man who falls asleep in the wrong room. Altså, filmen handler om en mand, der falder i søvn i det forkerte rum. Det lyder lidt kedeligt. Down here. Det lyder lidt kedeligt. Husk nu, at Sukkergris Productions kun laver film, der er underholdende. That sounds a bit boring. Remember that Sukkergris, I'll get back to that in a second, Sukkergris Productions only makes movies that are entertaining. Sukkergris is a Danish slang. It's basically someone who's too much of a sweet tooth and like really loving sugar, all that kind of stuff. Sukkergris, sugar pig, direct translation. So, det lyder lidt kedeligt. Husk nu, at Sukkergris Productions kun laver film, der er underholdende. Okay, okay, what? Bare rolig. Den her film er ikke kedelig. Han falder i søvn i det, der senere viser sig at være en tidsmaskine. Og når han vågner op, befinder han sig i år 2024. Don't worry. This movie is not boring. He falls asleep in what later turns out to be a time machine. And when he wakes up, he finds himself, or he is in, the year of 2024. Bare rolig. Den her film er ikke kedelig. Han falder i søvn i det, der senere viser sig at være en tidsmaskine. Og når han vågner op, befinder han sig i år 2024. Okay, det lyder godt. Hvilket år kommer han fra? Okay, sounds good. Which year is he coming from? So maybe in English you would say like what year, but hvilket, which. Hvilket år kommer han fra? Okay, det lyder godt. Hvilket år kommer han fra? 1962. Slowly. 1962. 1962. Så ved et uheld rejser han 62 år frem i tiden. Det kan jeg godt lide. So by accident he travels 62 years in time into the future. I like that. Så ved et uheld rejser han 62 år frem i tiden. Det kan jeg godt lide. Og det viser sig, at han er i en tilfældig families kælder. Kælder. And it turns out that he is in a random family's basement, or in the basement of a random family. Tilfældig, random. Og det viser sig, at han er i en tilfældig families kælder. Very nice. Er det hans efterkommere? Er det hans efterkommere? Is it his descendants? Okay. Er det hans efterkommere? Nej, det er det ikke. Men han lærer dem rigtig godt at kende. No, it isn't. But he gets to know them very well. Jeg lærer at kende to get to know. Nej, det er det ikke, men han lærer dem rigtig godt at kende. Okay, okay. Er det en rar familie? Tager de godt imod ham? Is it a nice, kind family? Do they receive him well? Yeah, tage imod is a bit tricky. It's basically like embrace or receive, it greet the way they face him or meet him. They're receptive, they're open. Så tager de godt imod ham? Er det en rar familie? Tager de godt imod ham? Nej. Ja, det gør de. Men han er lidt træt, og han sveder også lidt på grund af tidsrejsen. Det er en meget almindelig bivirkning, som de fleste ikke kender til.
Yeah, they do, but he's a little tired, and he's also sweating a bit because of the time traveling. It is a very common side effect that most people don't know about. Okay? Ja, det gør de, men han er lidt træt, og han sveder også lidt på grund af tidsrejsen. Det er en meget almindelig bivirkning, som de fleste ikke kender til. Alright. Og hvad sker der så? Tager han et bad? And then what happens? Does he shower? Does he take a shower? Og hvad sker der så? Tager han et bad? Okay, down here. Det gør han ikke. Det er så overvurderet at gå i bad. He doesn't. It's so overrated to shower. Det gør han ikke. Det er så overvurderet at gå i bad. Det vidste jeg ikke. Lad mig lige skrive det ned. I didn't know that. Let me just write that down. Det vidste jeg ikke. Lad mig lige skrive det ned. Okay. Der går ikke længe, før familien opdager ham. It doesn't take long, like not a lot of time passes. It doesn't take long before the family discovers him and like they see him, he's there. Okay, så der går ikke længe, før familien opdager ham. Hvordan reagerer de på, at der er en vild fremmed mand i deres hjem? How do they respond to the fact or react to the fact that there is a complete stranger or a strange man in their home? Hvordan reagerer de på, at der er en vild fremmed mand i deres hjem? De burde vel egentlig være i chok, men det er de ikke. I guess they should be in shock, but they are not. Hvorfor ikke? Oh, sorry, too fast. De burde vel egentlig være i chok, men det er de ikke. Hvorfor ikke? Why not? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Fordi det er der ikke tid til. Filmen skal ikke dvæle ved sådan nogle uinteressante detaljer. Because there is no time for that. The movie shouldn't or can't, shall not, dwell on such uninteresting details. Fordi det er der ikke tid til. Filmen skal ikke dvæle ved sådan nogle uinteressante detaljer. Nej. Okay. Nå. Men han er nok selv lidt i chok. Well, but he's probably a bit in shock himself. Nå, men han er nok lidt selv i chok. Ja, en lille smule. Det første han siger til familiens far er, at han gerne vil høre noget musik. A little bit. The first thing he says to the family's dad, the family father, is that he wants to hear some music. En lille smule. Det første han siger til familiens far er, at han gerne vil høre noget musik. Nice. Okay. Okay. Og hvilken musik bliver der så sat på? Okay. And which music or what music? But literally which? What music is then being put on? Okay, og hvilken musik bliver der så sat på? Babyface, selvfølgelig. Babyface, of course. Babyface, selvfølgelig. Det giver god mening. En rigtig mand lytter altid til babyface. That makes sense. Like, god mening, a lot of sense. Like, it really makes sense. Makes a lot of sense. A real man always listens to babyface. Det giver god mening. En rigtig mand lytter altid til babyface. Okay. Ja, sådan er det. Nå,
men han møder også deres to teenagebørn. Yeah, that's how it is. Well, he also meets their two teenage kids. Teenagebørn. Ja, sådan er det. Nå, men han møder også deres to teenagebørn. Okay. Yeah. Let's see. De synes vel, det er lidt interessant, at en mand fra fortiden er dukket op. I guess they think it's a little bit interesting that a man from the past has shown up or has appeared, dukket op. De synes vel, det er lidt interessant, at en mand fra fortiden er dukket op. Ja, deres teenage-datter på 16 synes, det er utroligt fascinerende og begynder at stille ham en masse spørgsmål om, hvordan det er at leve i 60'erne. Yeah, their teenage daughter at the age of 16 thinks it's incredibly fascinating and starts asking him a bunch of questions about how it is to live in the 60s. At deres teenage-datter på 16 synes det er utroligt fascinerende og begynder at stille ham en masse spørgsmål om, hvordan det er at leve i 60'erne. Okay, nice. Alright, cool. Yeah. Sorry, I lost my track. Here we are. Det var en noget anderledes tid. Hvad med sønnen? Hvordan reagerer han? It was quite a different time. What about the son? How does he react? Det var en noget anderledes tid. Hvad med sønnen? Hvordan reagerer han? Okay. Oops. Han er lidt ligeglad. Hans tanker er et helt andet sted. He kind of doesn't care. His thoughts are somewhere else, in a completely different place. Han er lidt ligeglad. Hans tanker er et helt andet sted. Nå, okay. Og hvad er det så, han tænker på? Oh, okay. And then, so what is it he's thinking about? Nå, okay. Og hvad er det så, han tænker på? Han tænker på sin sofa. He's thinking about his couch. Han tænker på sin sofa. Sofa. Hvad skal det betyde? Couch. What is that supposed to mean? Sofa. Hvad skal det betyde? Jamen, det betyder bare, at han er forelsket i sin sofa. Jamen, well, it just means that he's in love with his couch. Jamen, det betyder bare, at han er forelsket i sin sofa. Nå, ja, okay. Hver sin smag, ikke? Oh, yeah, okay. To each their own, right? So, hver sin smag is like each taste. Like, so, it's kind of like different strokes for different folks. Folks. To each their own, eh? Hver sin smag. Okay, moving down here. And then it says... okay. So, ja, vores hovedperson har også en god snak med matriarken Lone. Yeah, our main character also has an interesting talk with the matriarch Lone. Ja, vores hovedperson har også en god snak med matriarken Lone. Okay, så det er hende, der bestemmer hjemme hos dem. Okay, so it's her, or she's the one. So she's the one who calls the shots. Bestemme is to decide, be in charge, call the shots. She's the one calling the shots in their house, hjemme hos dem. Så det er hende, der bestemmer hjemme hos dem. Ja, det gør hun. Og hun lægger mærke til, at den tidsrejsende har en tatovering på sin højre arm.
Yeah, she does, and she notices that the time traveler, or time traveling, has a tattoo on his right arm. Ja, det gør hun, og hun lægger mærke til, at den tidsrejsen har en tatovering på sin højre arm. Oh, nice, tatovering. Okay, alright, cool. Alright. I know my page is blocking it a bit. Okay. Hvor er det genialt. Fed detalje. Jeg elsker tatoveringer. Er det en drage? Er det en drage? Et hjerte? En kærlighedserklæring til neonlys? That is so brilliant. Great, awesome, cool detail. I love tattoos. Is it a dragon? A heart? A love declaration. Declaration of love for neon light. Hvor er det genialt. Fed detalje. Jeg elsker tatoveringer. Er det en drage, et hjerte, en kærlighedserklæring til neonlys? Okay, super duper. Nej, det er nogle kinesiske tegn. No, it's some like those are, they are some Chinese characters. Nej, det er nogle kinesiske tegn. Det er også fedt. Lidt eksotisk. That is cool. That's cool too. Bit exotic. Det er også fedt. Lidt eksotisk. Ja, og fordi Lise taler flydende mandarin, fortæller hun ham, hvad tegnene betyder. Yeah, and because Lise speaks fluent mandarin, she tells him what the signs mean. Ja, fordi Lise taler flydende mandarin, fortæller hun om, hvad tegnene betyder. Okay. Og hvad betyder de? Sikkert noget meget inspirerende eller vist. Yeah. And what do they mean? Probably something very inspiring or wise. Hvad betyder de? Sikkert noget meget inspirerende eller vist. Okay. Hans tatovering betyder gedemælk. His tattoo means goat milk. Hans tatovering betyder gedemælk. Okay, cool. Gedemælk. Det smager også godt. Tænk, hvis man kunne få kinderæg med den smag. Goat milk. That tastes good. That's also good. Think, imagine, if you could get Kinder Eggs with that flavor. Gedemælk. Det smager også godt. Tænk, hvis man kunne få kinderæg med den smag. Okay, let's see. Okay. Så beslutter familien sig for at køre en tur og vise deres gæst, hvordan verden ser ud i dag. Then the family decides to go for a ride, like in the car. Like a ride in the car. And show their guest how the world looks today. Okay. Så beslutter familien sig for at køre en tur og vise deres gæst, hvordan verden ser ud i dag. Very nice. Nice. Hvor er det spændende. Det bliver jo nok lidt overvældende for ham. That is so exciting. It will probably be a little bit overwhelming for him. Hvor er det spændende. Det bliver jo nok lidt overvældende for ham. Ja, det gør det. Men først roser han deres nummerplade. Yeah, it does, or it is. I would say it does. But first, he praises their license plate. Først roser han. Ja, det gør det. Men først roser han deres nummerplade. Very nice. Okay. Er det ikke bare en ganske almindelig nummerplade med nogle tilfældige bogstaver og tal? Isn't it just a completely, totally normal license plate with some random letters and numbers? Okay, let's see about that.
Er det ikke bare en ganske almindelig nummerplade med nogle tilfældige bogstaver og tal? Nej, det er det ikke. Der står Uga Buga på den. No, it isn't. It says, like it's written, Uga Buga on it. Nej, det er det ikke. Der står Uga Buga på den. Okay. Genialt. Jeg elsker Uga Buga. Brilliant. I love Uga Buga. Genialt. Jeg elsker Uga Buga. Sorry. Det gør alle. Nå, men det er så det, filmen handler om. Everybody does. Well, that is what the movie is about. Det gør alle. Nå, men det er så det, filmen handler om. Nå, men det er så det, filmen handler om. Okay. Okay, men skal han ikke tilbage til sin egen tid på et tidspunkt? Okay. But shouldn't he go back to his own time at some point? Okay, men skal han ikke tilbage? Sorry. Lost track here. Okay, fast reading. Men skal han ikke tilbage til sin egen tid på et tidspunkt? Right? He should go back to his own time at some point. Okay. Jo, måske. Men altså, det er bedre, hvis vi kan lave flere film om hans eventyr i 2020'erne. Yeah, maybe, but I mean, it's better if we can make more movies about his adventures in the 2020s. Jo, måske, men altså, det er bedre, hvis vi kan lave flere film om hans eventyr i 2020'erne. Okay. Hvad mener du med det? What do you mean by that? Hvad mener du med det? Jeg mener, at vi kan lige så godt malke den her idé og tjene så mange penge som muligt, uden at skulle betale andre manuskriptforfattere for at finde på nogle nye idéer. Ikke? I mean, we might as well milk this idea and make as much money as possible without having to pay other scriptwriters to come up with some new ideas, right? Jeg mener, vi kan lige så godt malke den her idé og tjene så mange penge som muligt, uden at skulle betale andre manuskriptforfattere for at finde på nogle nye idéer, ikke? Okay, and the end here. Du har så evigt ret. Okay. Du har så evigt ret. Jeg glæder mig til at se den her film i biografen om et halvt års tid. You are so right. I'm looking forward to watching this movie in theater in about 6 months from now. Like et halvt års tid, about 6 months. Du har så evigt ret. Jeg glæder mig til at se den her film i biografen om et halvt års tid. And the very last line. Ja, der kommer max til at gå et halvt år. Hvis der går længere tid, begynder jeg at blive rastløs. Rastløs. Yeah, at the most it'll be 6 months, half a year. If any more time passes, if it's any longer, I'll start to get restless. Yeah, der kommer max til at gå et halvt år. Hvis der går længere tid, begynder jeg at blive rastløs. Okay, very nice. So that was basically the conversation. Hey man, hvordan går det? Hey man, hvordan går det? Hey man, how's it going? Hey man, hvordan går det? Okay, han går så. Det går fint nok. Hvad med dig? Det går fint nok. Hvad med dig? It's fine, it's going fine. What about you? Det går fint nok. Nej, det går fint nok. Hvad med dig? Ja, jeg har det super godt, mand. Ej, så lidt extreme. Ja, det går meget fint. Det går meget fint. Yeah. And then Gustav, he says, wait a second.
Jeg var til lægen den anden dag. Jeg var til lægen den anden dag. I went to the doctor the other day. Nå, okay. Det vidste jeg ikke. Nå, okay. Det vidste jeg ikke. Oh, okay, I didn't know that. Det vidste jeg ikke. Okay, ja. Det var jeg. Det var jeg. Jeg fik taget en test. Jeg fik taget en test. I got tested, or I had a test taken. Jeg fik taget en test. Okay. Hvordan gik det med den? Okay, hvordan gik det med den? Okay, so how did it go? Like, how did it go with that, literally? Med den, with that, or with it? Jamen, jeg har lige fået resultatet. Well, I just got the result. Jeg har lige fået resultatet. Okay, man. Lad os kigge på det. Okay, man. Lad os kigge på det. Alright, man. Let's look at it. Let's have a look. Okay. Nu åbner jeg. Så må vi se. Okay. Nu åbner jeg. Så må vi se. Okay, now I'm opening. We'll see. We'll have to see. Jeg krydser fingre for dig. Jeg krydser fingre for dig. Fingers crossed. Like, I'm crossing my fingers for you, literally. Okay. Okay. Alright. Her står, at jeg er 100% cool. Okay. Her står, at jeg er 100% cool. Okay, here it says that I am 100% cool. So here står is because it's on paper, right? So if it's a person saying something, it's siger, jeg siger, du siger, sagde in the past tense, said. But if it's on paper or anything like that, then you would say her står, right? Like it stands here, it's written here. So her står, at jeg er 100% cool. Nå, det er godt at vide. Er du overrasket? Nå, det er godt at vide. Er du overrasket? Oh, that is good to know. Are you surprised? And then Gustav says, måske en lille smule. Ja, jeg havde nok ikke forventet, at testen ville gå så godt. Måske en lille smule. Ja, jeg havde nok ikke forventet, at testen ville gå så godt. Maybe a little bit. I probably wasn't expecting, or I had not been expecting that the test would go so well. Now I made it in cursive here, so, right? Because it's like so good, so good. Okay. Jeg er glad på dine vegne. Whoops. Jeg er glad på dine vegne. I am happy for you. So dine vegne is also like your behalf, right? Dine vegne. Jeg er glad på dine vegne. This is a very good phrase. Okay, very useful. Tak skal du have. Yeah, very standard. Tak skal du have. Thank you. Thank you. Hvad siger testen ellers? Hvad siger testen ellers? What else does the test say? Altså, her står, at jeg er... I have to double check the numbers. Yeah, okay. At jeg også er 85% genial.
Her står, at jeg også er 85% genial. Also, it's like, I mean, well, you're kind of buying yourself some time or just filling out. Her står, at jeg også er, it says that I'm also, it is 85% genial, 85% brilliant. Okay. Det er flot. Jeg er sikker på, at testen ikke tager fejl. Det er flot. Jeg er sikker på, at testen ikke tager fejl. That's nice. I'm sure that the test is not wrong or is not mistaken. So flot can mean different things. Of course, it's a very positive word. And so it's kind of like pretty or handsome if it's about a person. But in this case, also because the connotation and the context, it's kind of like, oh wow, that's impressive, like nice, wow, det er flot. Det er flot. Jeg er sikker på, at testen ikke tager fejl. Sure that the test is not wrong. Okay, ja. Yeah. And then it says, men desværre siger testen også, at jeg kun er 70% kreativ. Ja, men desværre siger testen også, at jeg kun er 70% kreativ. That's not cool. Okay, but unfortunately the test is also saying that I'm only 70% creative. Det er jeg ked af at høre. Det er jeg ked af at høre. I am sorry to hear that. Det er ked af at høre. Sorry to hear that, man. Tak. Og lægen sagde også, at jeg kun er 60% tålmodig. Tak. Og lægen sagde også, at jeg kun er 60% tålmodig. Okay, så 60%, ikke? Thanks. The doctor also said that I am only 60% patient. Patient as in being patient, not a patient. Like, I know this context could make it confusing. But he is patient. Alright. So, okay, only 60% patient. Okay. Du er ikke typen, der holder af at vente. Whoops. Ja, du er ikke typen, der holder af at vente. Yeah, you are not the type that, or who likes to wait. Ikke typen, not the type. At holde af is to like or care about or care for. Ej, du er ikke typen, der holder af at vente. Det er jeg ikke. Det er jeg godt klar over. Det er jeg ikke. Det er jeg godt klar over. I am not. I know that. I am aware of that. Klar over og godt klar over is a nice way of saying you are aware of something. Of course, you can always say jeg ved. But if you want to take your Danish to a somewhat higher level, you can say something like this. Not all the time, that would be weird. Er du klar over det? Ja, klar over det, klar over det. That's like, but something that's like a bigger realization, a bigger truth or some heavy information. This is very useful. Det jeg godt klar over. I am aware of that. Okay. And then Preben says, hvad sagde lægen ellers? Hvad sagde lægen ellers? What else did the doctor say? Let's see. Han siger, at jeg ser for mange nyheder. At jeg ser for mange nyheder. He says that I watch too many news, like too much news, because nyheder is like technically plural. Eh? So, jeg ser for mange nyheder. Could also say, jeg bruger for meget tid på at se nyheder. That's another way you can say the same thing. Jeg bruger for meget tid på at se nyheder. I spend too much time watching the news. Jeg bruger for meget tid på at se nyheder. Det har han ret i. Hvorfor gør du egentlig det? Ja. Det har han ret i. Hvorfor gør du egentlig det?
he is right about that. Why do you actually do that? Or why do you really do that? As I said before, egentlig is like actually or really. You're digging deeper. Hvorfor gør du egentlig det? Okay. Jamen, det er jo godt at vide, hvad der sker ude i verden. Nej. Jamen, det er jo godt at vide, hvad der sker ude i verden, ikke? Well, it's good to know what's happening, what's going on out in the world, right? Jo, det er det, men... Du ved, hvad jeg mener, ikke? Du ved godt selv, at... du burde slappe lidt af. Det er det, men... Du ved godt selv, at du burde slappe lidt af. It is, but you know, like you know it yourself, that you should relax a little bit. Alright, cool. And then what we got here? It says, ja, det har du selvfølgelig ret i. Ja, det har du selvfølgelig ret i. Yeah, you are of course right about that. Jeg er sikker på, at lægen... sagde mere end det. Jeg er sikker på, at lægen sagde mere end det. I am sure that the doctor said more than that. Said a lot of things, this doctor. Han sagde også, at jeg skal spise mere peanut butter. Han sagde også, at jeg skal spise mere peanut butter. He also said that I should eat more peanut butter. Now, peanut butter is of course an English word. That's because the word for peanut is jordnød or jordnødder in the plural. But nobody really says that anymore unless they are insisting for some strange reason. It's at least rare. You say jordnødssmør. That is a thing, but nobody says that. Everybody says peanut butter. Okay. Jeg skal spise mere peanut butter. Okay. Okay. Jeg spiser peanut butter hver dag. Okay. Jeg spiser peanut butter hver dag. Okay. I eat peanut butter every day. Det ved jeg. Din ånde afslører dig. Ja. Det ved jeg. Din ånde afslører dig. I know your breath is exposing you, or outing you, I guess. Din ånde afslører dig. Så afslører is expose or reveal or out, kind of, yeah, puts it out there. Din ånde, your breath. Okay. Yeah. Og når jeg, han sagde også at, og når jeg, han sagde også at, and oh yeah, he also said that. So now we gotta wait a little bit. Han sagde også at. Ja. Hvad sagde han? Ja. Hvad sagde han? Yeah. What did he say? Han sagde at jeg drikker for meget kaffe. Han sagde at jeg drikker for meget kaffe. He said that I drink too much coffee. Okay, so Preben says, måske. Det kunne godt være faktisk. Det kunne godt være faktisk. Yeah, maybe. That could be, actually. That might be true. Det kunne godt være faktisk. Og det kunne faktisk godt være. Now, in writing, you would be very strict and put faktisk here, but because I'm doing a conversation, there's more flexibility, and me putting faktisk at the end is okay. In conversation, in writing, like a document or something, not good. This is, of course, like a transcript of a conversation. Okay. Men han sagde også noget, der var meget interessant. Men han sagde også noget, der var meget interessant. But he also said something that was very interesting. Det tror jeg gerne på. Han virker som en lidt speciel læge. Det tror jeg gerne på.
Han virker som en lidt... Oh well, I'm all blurred out again. It happens. Han virker som en lidt speciel læge. I believe that. He seems like a kind of special doctor. Han virker som, he seems like he gives the impression of being... Han kunne se i mit blod, at der er små mængder af sølv og guld. Han kunne se i mit blod, you know what, let's do this better, a little more professional, i min blodprøve. I min blodprøve, he could see in my blood test, blood sample, that there are little amounts of silver and gold. Små mængder af sølv og guld. Han kunne se i min blodprøve, at der er små mængder af sølv og guld. Wow. Og hvordan kan det være? Wow. Og hvordan kan det være? Wow, and how can that be? Han forklarede, at nogle mennesker har guld og sølv i deres blod. Det er et godt tegn. Det skyldes som regel, at man lytter til god musik. Okay, that's a bit long. Han forklarede, at nogle mennesker har guld og sølv. You know what, when I wrote the draft, I also write so, that's embarrassing. Nå, sølv. Har guld og sølv i deres blod. Det er et godt tegn. Det skyldes som regel, at man lytter til god musik. He explained that some people have gold and silver in their blood. It's a good sign. It is usually due to the fact, skyldes som regel, it is usually because of, at man lytter til god musik. That you listen to good music. Okay. Men det er vel lidt subjektivt, er det ikke? Men det er vel lidt subjektivt, er det ikke? For that's a little subjective, isn't it? Det er vel lidt subjektivt, er det ikke? Intet er subjektivt. Intet er subjektivt. Det her er meget alvorligt. Det her er meget alvorligt. Han sagde, at hvis man gerne vil øge mængden af guld og sølv i ens blod, er det vigtigt, at man lytter til god 80'er pop, som for eksempel Prince eller Michael Jackson. Okay, that's a long one. Intet er subjektivt. Det her er meget alvorligt. Han sagde, at hvis man gerne vil øge mængden af guld og sølv i ens blod, er det vigtigt, at man lytter til god 80'er pop, som for eksempel Prince eller Michael Jackson. Nothing is subjective. Nothing is subjective. This is very serious. He said that if you want to increase the amount of gold and silver in your blood, it is important that you listen to good 80s pop, for example, Prince or Michael Jackson. Okay. And then Preben says, okay, det er en meget specifik, let me see, noget jeg ikke har tænkt over før. Okay, det er noget jeg ikke har tænkt over før. Okay, that is something I haven't thought about before. Han sagde dog, at hvis man ikke kan lide Prince eller MJ, så kan man også lytte til Duran Duran. Ja, de lavede god
De lavede også god musik, så ja, et fint alternativ. Han sagde dog, at hvis man ikke kan lide Prince eller MJ, så kan man også lytte til Duran Duran. De lavede også god musik, så ja, et fint alternativ. He said, however, that if you don't like Prince or MJ, you can also listen to Duran Duran. They also make good music. So, yeah, a nice alternative. Okay, let's see. Let me make sure this whole thing stays on track. Okay, yeah. Alright, I know where we're going. So, okay. Synes du, at din læge opførte sig professionelt? Synes du, at din læge opførte sig professionelt? Do you think that your doctor behaved professionally in a professional way? Nej. Han opførte sig professionelt. Det gjorde han det meste af tiden. Yes, he did. Most of the time. Okay. Gjorde han noget, som måske ikke var helt professionelt? Okay, gjorde han noget, som måske ikke var helt professionelt? Okay, did he do something that maybe wasn't completely, totally professional? Ja, han røg lidt på en cigar, mens han tog min blodprøve. Yeah, he was smoking a bit on a cigar while he was taking during my blood sample. I know it's usually a nurse doing that, but whatever, in this case it's a doctor. Okay, super. So then. Nå, okay. Men han lyder i hvert fald ikke som en kedelig fyr. Ah, okay. But in any case, he doesn't sound like a boring guy. Okay. Nej, det er han ikke. Og så skulle jeg betale. Nej, det er han ikke. Og så skulle jeg betale. No, he's not. And then I had to pay. Ja. Hvordan var de i receptionen? Nej, we'll say it the short way. I don't want to say it the long way. Hvordan var de i receptionen? How were they in the reception? Although we also tend to say venteværelset. I guess that's a thing of like generations. Venteværelset is like the waiting room. Reception, that's because, you know, they're sitting there making their appointments and stuff. So it's both reception og venteværelset. Okay, så hende jeg snakkede med var også lidt interessant. Hende jeg snakkede med var også lidt interessant. The woman or girl, her, that I talked to was also a little bit interesting. Okay. Fortæl. Okay, fortæl. Okay, tell. You tell. Hun havde solbriller på. Og så duftede hendes jakke af kanel. Hun havde solbriller på, og så duftede hendes jakke af kanel. She was wearing sunglasses, and then her jacket was smelling like cinnamon. Hun havde solbriller på, og så duftede hendes jakke af kanel. Everyday stuff. Okay, cool. Og hvad var det, du skulle betale for? Det er jo gratis at gå til lægen. Og hvad var det, du skulle betale for?
Det jo gratis at gå til lægen. What was it you had to pay for? It is free to go to the doctor. Ja, hvad var det, du skulle betale for? Det jo gratis at gå til lægen. Jeg købte en creme. Den var lidt dyr. Jeg købte en creme. Den var lidt dyr. I bought a cream. It was a bit expensive. Okay. Hvad kan den creme? Okay. Hvad kan den creme? Okay, what can that cream do? Hvad kan den creme? You don't have to say, hvad kan den gøre? Very often when we talk about something with a function, something with technology, or in this case, medicine or something pharmaceutical, we just say can. You don't have to say can gøre. That is not natural. Also with cats and dogs, like, hvad kan den? What can it do? So just, hvad kan den? Alright, cool. Denne, I was like holding it up, showing it. Denne ganske særlige creme kan gøre en 10% mere tålmodig. Denne ganske særlige creme kan gøre en 10% mere tålmodig. This quite special cream can make you, one the user, 10% more patient. Wow. Det lyder som om, I don't know what to say. It's too crazy for me. Det lyder som om, du har købt noget, der er helt fantastisk. Wow. Det lyder som om, du har købt noget, der er helt fantastisk. Wow. It sounds like you bought something that is just amazing. Det er helt fantastisk. Wow. Det lyder som om, du har købt noget, der er helt fantastisk. Den oplevelse og den dag vil jeg aldrig glemme. Ja, den dag vil jeg aldrig glemme. Yeah, that day I will never forget, or I will never forget that day. And then I get all blurry again, and hopefully it'll get better. Okay, so that was the conversation itself. Let's scroll, let's go back here, and then I'm gonna read it to you at a faster pace, because you want the challenge, and sometimes it's good not hearing the translation all the time. Okay, now I'm sharp again. That's good. All right, let's get into it. So we got Preben and Gustav. Da da da. Hey man, hvordan går det? Det går fint nok. Hvad med dig? Det går meget fint. Jeg var til lægen den anden dag. Nå, okay, det vidste jeg ikke. Det var jeg. Jeg fik taget en test. Okay, hvordan gik det med den? Jamen, jeg har lige fået resultatet. Okay, mand. Lad os kigge på det. Okay, nu åbner jeg. Så må vi se. Jeg krydser fingre for dig. Okay, her står, at jeg er 100% cool. Nå, det er godt at vide, at du er overrasket. Nå, måske en lille smule. Jeg havde nok ikke forventet, at testen ville gå så godt. Jeg er glad på dine vegne. Tak skal du have. Hvad siger testen ellers? Altså, her står jeg også 85% genial. Og det er flot. Jeg er sikker på, at testen ikke tager fejl. Men desværre siger testen også, at jeg kun er 70% kreativ. Det er jeg ked af at høre. Ja, tak. Lægen sagde også, at jeg kun er 60% tålmodig. Ja, du er ikke typen, der holder af at vente. Det er jeg ikke. Det er jeg godt klar over. Hvad sagde lægen ellers? Han siger, at jeg ser for mange nyheder, og jeg bruger for meget tid på at se nyheder. Det har han ret i. Hvorfor gør du egentlig det? Jamen, det er jo godt at vide, hvad der sker ude i verden, ikke? Jo, det er det, men du ved godt selv, at du burde slappe lidt af. Ja, det har du selvfølgelig ret i. Jeg er sikker på, at lægen sagde mere end det. Han sagde også, at jeg skal spise mere peanut butter. Okay, jeg spiser peanut butter. Sorry. Jeg spiser peanut butter hver dag. Det ved jeg. Din ånde afslører dig.
Og nå ja, han sagde også, at... ja, hvad sagde han? Han sagde, at jeg drikker for meget kaffe. Måske, det kunne faktisk godt være. Men han sagde også noget, der var meget interessant. Ja, det tror jeg gerne på. Han virker som en lidt speciel læge. Han kunne se i min blodprøve, at der er små mængder af sølv og guld. Wow, hvordan kan det være? Han forklarede, at nogle mennesker bare har guld og sølv i deres blod, og det er et godt tegn. Det skyldes som regel, at man lytter til god musik. Ja, men det er vel lidt subjektivt, er det ikke? Intet er subjektivt. Det her er meget alvorligt. Han sagde, at hvis man gerne vil øge mængden af guld og sølv i ens blod, er det vigtigt, at man lytter til god 80'er pop, som for eksempel Prince eller Michael Jackson. Okay, det er noget, jeg ikke har tænkt over før. Han sagde dog, at hvis man ikke kan lide Prince eller MJ, så kan man også lytte til Duran Duran. De lavede også god musik, så ja, et fint alternativ. Synes du, at din læge opførte sig professionelt? Ja, det gjorde han. Det meste af tiden. Okay, gjorde han noget, som måske ikke var helt professionelt? Ja, han røg lidt på en cigar, mens han tog min blodprøve. Nå, okay, men han lyder i hvert fald ikke som en kedelig fyr. Nej, det er han ikke. Og så skulle jeg betale. Okay, hvordan var det i receptionen og venteværelset? Hende, jeg snakkede med, var også lidt interessant. Okay, fortæl. Ja, hun havde solbriller på, så duftede hendes jakke af kanel. Og hvad var det, du skulle betale for? Det er jo gratis at gå til lægen. Jeg købte en creme. Den var lidt dyr. Okay, og hvad kan den creme? Denne ganske særlige creme kan gøre 1-10% mere tålmodig. Wow, det lyder som om du har købt noget, der er helt fantastisk. Ja, den dag vil jeg aldrig glemme. Nice. That was it.